folk der. Velkommen alle sammen til det andet borgermøde her i Munkebo omkring vindmølleprojektet nede på havneterminalen her i Munkebo. Vi er rigtig glade for at se, at der er kommet så mange. Det her er det andet ud af tre arrangementer, som vi holder omkring vindmølleprojektet her i sommerferien. Hvad sker efter sommerferien? Det skal I nok høre mere om. Det første, det var sådan en orientering om projektet og forskellige områder, der er relateret til vindmøller, såsom støj og helbred og natur og miljø. Det her er så en debataften, hvor vi har nogle kyndige personer til at debattere. Og det tredje arrangement er en bustur til Midt-Vestjylland, Troldhede, den 15. juni. Der er afgang her fra Munkebo kl. 9 og hjemkomst mellem kl. 4 og kl. 5 om eftermiddagen. Det koster 50 kroner at komme med. Og så er plejen i løbet af dagen. Og I kan nå at tilmelde jer endnu hos en af os fra MG Fyn, eller skrive til os i løbet af ugen. Vi vil meget gerne have besked i morgen, for vi skal bestille bus og sådan noget. Okay. Så det håber vi, der er mange, der vil være med til. Så til lidt praktisk. Der er kaffe og te, og det kan I godt nå, mens jeg taler her, og lige hente lidt af det. Vi har ikke lige umiddelbart planlagt nogen pause, men så er det tilladt at lige rende ned og tage en kop kaffe undervejs. Der er lidt frugt og lidt sødt til gangen også. Og så for jer, der ikke er været til at komme, så er der toiletter ude af døren derovre til venstre. Og så er det jo første gang, vi arrangerer sådan et debatmøde her, så vi har tilladt os at lægge sådan et evalueringsskema på jeres stol nede under dagsordenen. Og den håber vi meget i udfyldelsen af aftenen. Den er overstået, så vi kan lære lidt om, hvad der var godt og skidt. Hvad skal vi gøre med os næste gang, og hvordan får vi det her til at fungere rigtig godt. Så det håber I vil være med til. Og til at styre aften har vi inviteret Peter Hamon, der til daglig er opinionsredaktør på Fyn Deltidende. Og Peter har lovet at guide os gennem aften og sikre os, at sol og vind bliver delt lige. Og det ser vi frem til. Og hermed giver ordet videre til Peter, og håber vi får en god debat aften. Tak for det. Det er jeg sikker på, at vi får. I skal, som det fremgår af tavlen heroppe, indledningsvis høre tre udlæg til en start. Vi skal høre Jenny Kjær, der er projektleder for hele projektet om, om vindmølleplaceringen på terminalen. Vi skal høre Jesper Hemter, der er formand for Miljø- og Teknikudvalget her i Kalvinge Kommune. Han skal tale noget om, hvordan Kalvinge Kommunes klimapolitik ser ud. Og så skal vi høre Henrik Winter, der er sekretariatchef i den organisation, der hedder Viden om Vind. Han kan forholde sig til nogle lidt mere generelle spørgsmål om vindmøller. Så er den her mikrofon med, og det er jo fordi, jeg håber, at I også har lyst til at blande jer undervejs. Det er muligt, at I kan råbe op. Det kan vi andre. Det satser vi på. Men hvis det nu skulle kigge, så har jeg i hvert fald en mikrofon, som jeg ikke er bange for at bruge. De tre mennesker her får indledningsvis 10 minutter til at forklare hver deres emne. Det er muligt, at jeg stiller dem et spørgsmål eller to, når de er færdige. Men ellers så venter vi en stor spørgerunde til slut, når de alle tre har været igennem deres respektive indlæg. Så hvis du sidder og brænder ind med et spørgsmål, husk det lige. Prøv lige at skrive ned, eller tænd computeren op i hovedet, så bliver der mulighed for at spørge til sidst. Når man så ser panelet her, så springer det måske i øjnene, at der ikke er nogen vindmøllemodstandere repræsenteret i panelet. Jeg skal sige, at Energi Fyn arrangørerne har faktisk forsøgt at få en vindmøllekritiker til at sidde i panelet, men det er desværre ikke lykkedes.
man har ringet til nogen af... Må jeg komme med et indslag? Det må du gerne lige et øjeblik. Jo, men det er fordi, jeg blev faktisk inviteret som... Ja. Men det hedder jo ikke vindmølle modstander. Nej, men ved du hvad, prøv lige at sætte dig ned. Man vil jo bare ikke have det placeret i nærheden af mennesker. Prøv at høre. Prøv lige at sætte dig ned. Ja, det skal jeg. Nu styrer jeg lige ordet, og så skal du nok få ordet på et senere tidspunkt. Tak. Hvad hedder det? Det er ikke lykkedes at få en kritiker til at sidde i panelet. Man har ringet til nogle af landets mest fremtrædende kritikere. De har desværre ikke haft mulighed for at stille op. Landsforeningen mod kæmpevindmøller har heller ikke ønsket at stille op. Og så vidt jeg har forstået, har Møllegruppen Brøndby heller ikke ønsket at stille op i dag. Så derfor er det uden direkte kritikere. Til gengæld så er det jo dejligt at høre, at der er folk hernede, der har holdninger til, hvad det er for en vindmøllepolitik, der skal føres og bliver ført. Jeg håber, I så har lyst til at være her. Række en hånd med, så skal vi nok få en god debat. Inden vi går i gang, så kunne jeg godt tænke mig at få sådan en indikation af, hvor mange af jer er tilhængere af det vindmølleprojekt, vi skal høre om i aften, hvis I overhovedet kender det. Prøv at række hånd i vejret. Og hvor mange af jer er modstandere af det projekt, vi skal i gang med at høre om nu? Det er det sgu cirka 50-50. Jeppe Kjær, ordet er dit. Jeg vil gerne starte med at fortælle om projektet med Munkebo. Og til den, så skal jeg lige bruge min præsentation. Sorry. Niels, vil du spørge noget? Nej, du kan have den. Ja. Det jeg gerne fortælle jer lidt om, det er brak. Er det et spørgsmål til... Ja, men jeg vil bare høre, om vi skal være uden mikrofon i dag, fordi så kan jeg godt køre hjem og få noget spis. Jeg kan ikke endda høre. Du kan ikke endda høre, hvad du får. Vi udleverer mikrofon straks, så selvfølgelig skal der være mikrofon på, så det er der lige muligt. Der er en bandyder, man kan høre, hvad der bliver sagt. Den er tændt. Den er tændt. Kan I høre mig? Hjælper det? Nej. Så prøver vi, det kan være, det er... Hvad siger du? Hallo, hallo. Nej. Det er rigtigt. Den er tændt. Så må vi tage det her tændt i stedet for. Nu er der sådan. Kan du ikke bruge en lille smule ned, sådan at jeg ikke kommer til at over? Er går på den her måde? Godt. Så starter vi. Altså, som sagt, så vil jeg gerne fortælle om møllerne nede på havneterminalen, og også lidt om, hvad Energi Fyn er. Det kan godt være, at I ikke alle sammen har været her sidste gang, og derfor starter jeg lidt forfra på nogle af tingene. Så noget af det vil være noget, I allerede har hørt nogle af jer, hvis I bare skal gøre sig forhånd med. Kort om Energi Fyn, jamen vi forbruger eget andelsselskab, og dermed er der 175.000 ejere af Energi Fyn. Vi er et stort energiselskab, det er 6. største i Danmark, og vi distribuerer til de grønne områder, som I kan se heroppe på tavlen i siden af. Øverste repræsentantskab, jamen det er bestyrelsen. Bestyrelsen den er valgt ud af repræsentantskabet, som består af 82 medlemmer, og det er valgt ud fra vores ejere, altså forbrugerne. Ja, og næste. Og her kan vi se, desværre har jeg ikke en pegepind, og det beklager jeg. Den ligger derhjemme i en anden taske. Men hernede er det, som vi egentlig står for, som vi i byen står for. Og vores vision, det er at skabe værdi for kunder og andelshaverne og medarbejderne. Og ikke mindst er missionen, at vi vil gerne være med til at udvikle et bæredygtigt energisystem. Det nationale mål, hvis vi går over til vindkraften, det er, at 20% af vores energiforbrug, eller af vores elforbrug, det skal være dækket af vedvarende energi inden 2020. Og det vil vi gerne være med til. Målet det er for os at etablere, eje og drive vindmøller på byen. Så vil jeg også godt sige, hvad er det, hvis vi sådan går op i helikopteren og kigger lidt, hvad er det her, det handler om? Jamen, når vi skal have sådan rigtig, rigtig meget el ind i vores produktion, så for at det kan lade sig gøre, så skal vi have det der hedder smart grid. Og det betyder også, at på den lange bane, jamen, så vil vores elproduktion, hele vores energiforsyning, den vil blive lavet om, og det vil se meget anderledes ud, end det vi ser i dag. Det er sådan, at i dag, der tilpasser man produktionen, det tilpasser man faktisk forbruget, men den bliver vendt om sådan, at forbruget det bliver tilpasset produktionen. Fordi vi kan ikke styre den vedvarende energi så godt, som vi kan med et kernekraftværk. Ah, det er måske dårligt valg, men et gaskraftværk eller noget i den stil. Og for at vi kan
styre det. En del af det, det er blandt andet, at vi har det, der hedder smart grid. Vi har også noget andet i Danmark, så der hedder, vi sørger for at få mest muligt forbrug lagt over på el, så vi bruger mest muligt el som drivmiddel til vores verden. Og det er både elbiler, varmepumper og alt muligt andet. Og så gør vi også det, at vi handler med vores strøm på kryds og tværs fra nord til syd. Og vi arbejder også i Danmark på, at vi kommer den anden vej over, altså over mod England. Hvis vi får de kabler åbne, så har vi et europæisk elsystem, som er meget sammenhængende, og vi kan transportere strømmen derhen, hvor der er brug for den. Ja, det må være nok. Her kan vi sådan se det lidt tegnet. Nu har du et fremmed ord på sidste side. GRID. Det her er jeg ikke lavet skole. Okay. Kabler, der er forbundet til hinanden. Altså hvordan de bare er forbundet over det hele. Ligesom en hjerne lidt, kan man sige. Prøv at køre videre, så kan jeg måske bedre fortælle her. Her er vi faktisk lidt illustreret. I kan se, at tingene, elbilen hænger sammen jo med ladestanderen op til en tavle heroppe. Strømmen kan blive produceret her fra solcellerne, husstandsmøllen, havmøllerne eller kraftværket hernede. Og så er det jo bundet sammen af nettet. Heroppe på oven, der ser I et typisk forbrug, et dagsforbrug over 24 timer. I kan se, der er den der top, det er det, man i elverden kalder for kogetop, eller spidsbelastning er det også. Det er, når vi kommer hjem, og så tænder vi for komfuret, sætter måske noget vasketøj over, og så sætter vi det hele i gang, og så får man den pukkel der på elsiden, at nu bliver der brugt noget energi. Og det er klart, hvis nu vi ikke, når vi har et energisystem, hvor vi har rigtig meget vindkraft inden, og hvis der så ikke er noget vind på det tidspunkt, jamen så skal vi på en eller anden måde have fundet ud af at dække det. Det vi kan gøre, det er det, der så kaldes blandt andet for smart grid. Det kan hjælpe os til, at vi så bruger strømmen på andre tidspunkter, end lige præcis her, hvor spidsen er. Det kan vi gøre med, at vi gemmer måske noget energi i elbilerne, i deres batterier, men det kan også være på andre måder. Og på den måde, så bliver jævne forbrug ned, så det bliver mere jævnt sådan hen over de 24 timer, som vi kan se på den nederste her. Ja, der var en liste. En anden måde, eller noget andet, som vi også gør, som er meget vigtigt, det er, at vi har også sørget for, at vi har det, der hedder reguleret kraft. Altså, hvis nu en prognose eksempelvis har sagt, jamen vi har masser af vind, og sæt bare produktionen til at være alene på vedvarende energi. Og så pludselig af en eller anden grund, så kommer der en front, der gør, at møllerne sættes i stå. Det bliver de sat efter 25 meter per sekund. Så stopper vindmøllerne. Og hvis nu den front, den kommer over, man ikke er helt klar over, at den kom. Ups, hvad gør man så? Jamen så kan man gøre det, at man sætter sådan en reguleret kraft værk her i gang. Den kan også være med til at binde tingene lidt sammen. Altså på sigt her. Man kan lave strøm, når vi mangler det, men på den anden side, så kan den også bruges til, at den trækker el fra nettet, og så kobles ned i fjernvarmen, og så varmer vi vand op i fjernvarmesystemet. Det er nogle rigtig gode reservekapaciteter at have reguleret kraft, som det kaldes. Næste linje. Lad os gå over til vind, og vi kommer ned på havnen nu, men det her er jo lidt indledende, fordi jeg blev bedt om, at jeg lige prøver at fortælle lidt om det. Hvorfor har vi valgt at kigge på havneterminalen? Jamen, der er rigtig gode vindforhold dernede. Det ligger ud til vandet, ud til fjorden. Det er et eksisterende industriområde, jamen I kender det dernede. Og i forvejen så er Odense Havn engageret i vindkraft, i det at der er mange virksomheder dernede, Siemens, Vestas og andre store, som er engageret i vindkraft. Og derfor så har vi snakket med Odense Havn om, at det kunne være rigtig interessant, at vi prøver at være med til at støtte den grønne omstilling, den grønne udviklingen, som de fokuserer på dernede i forvejen. Og derfor så har vi fundet ud af, at vi kunne godt finde ud af at lave nogle vindmøller sammen dernede. Fakt om projektet. Jamen projektområdet, det er her på den kommende havneterminal, og på kanten af den vil der være en mole, og på molekanten, der kan vi sætte tre vindmøller op. Tre store vindmøller op til 149,9 meters højde. De kan komme op til 3,3 megawatt. Det er vores forventning. Og er det i den størrelse, så vil det producere omkring 30 gigawatt-timer om året.
Og det svarer til 7.500 elforbrugers forbrug i løbet af et år. Og hvad kan det så dække? Hvor meget er det? Jamen det, hvis vi kigger på, at det skal dække hele havneterminal, området, Odense Havn, så vil det rimeligt kunne dække det, plus stor del af Munkebo. Det kan det faktisk forsyne sådan tre store vindmøller. Ja. Ja, og I ved allerede, at vi har sat gang i processen. Vi har ansøgt projektet hos Kerteminde Kommune og udarbejdet af VVM, der er vi i gang med. Og her kan I så se det lidt tættere på, hvor placeringen er, så fortsæt bare lige. Nu går jeg over til lidt mere af det tekniske, og jeg håber, at I kan følge med, men alligevel så synes jeg, at I skal vide lidt om det. Det her det er skyggekast, fordi man har nogle beregningsprogrammer, hvor man undersøger, hvordan ser det ud med vindmøllerne. Hvad er der skygge og støj? Det er klart, det skal vi. Vi skal overholde de nationale krav, som der er, for at vi kan stille nogle møller op. Det gør vi jo ikke bare tilfældigt, så det er undersøgt. Og her er eksempelvis skyggekast. Der er ikke nogen nationale krav omkring skyggekast, men man har sådan en vejledning i de fleste kommuner, der siger man i Danmark, at jamen, der må være cirka det, der hedder 10 timers skyggekast om året hos en nabo. Og hvor meget er det så? Hvis I tager den øverste, der kan I se skyggekastet fra vores tre vindmøller. Og hernede, der har jeg taget Dræby Fæde med, så I kan se, hvordan skyggekasten er der. Og heroppe foran kan I se, at den røde streg, den siger 10 timer. Det er nok svært for jer at læse, men det er altså det, der står på den. Og der kan I se, det er tydeligt at se, hvor de skyggekast, hvor de 10 timer, de går til. Udenfor, ned mod Munkebo, der er det mindre. Der er eksempelvis to gule pletter inde i det område op mod nord, altså op i de to, ved mølle 2 og 3. Og det ene, det er det dobbelthus, der ligger nede på helt nede ved, hvad hedder det? Ja, Husbro dernede af. Og det andet, det er så sommerhusområdet, eller en del af det. Og hvad betyder, nu har jeg trukket det frem, så I kan se det herovre, hvad det så betyder lige præcis de to steder, fordi det synes jeg er vigtigt. Hvis I tager de første Boligbro dobbelthus, så den gule streg, den viser, ja, og det gør de to grader grønne også, men det er der, hvor der er skyggekast eller risiko for skyggekast. For det er der jo ikke hele tiden. Nogle gange er der overskyet, og så kan der jo ikke være skyggekast. Men det er de tidspunkter, hvor der kan være. Så hvis vi tager den gule streg på oven, så siger det fra lidt i, eller i slutningen af april til godt hen i april måned. Og så den, på den her led op oven, hvis I kan se det, så kan I se det fra 1930 til 1 til, nu skal vi lige være sikre, hvad jeg siger, 2030, altså en time der i hele den periode, der er der risiko for skyggekast. Og det kan jo godt blive til mere end 10 timer, som det er indikeret herovre på det andet kort. Man kan også se, at hvis man går hernede, så kan man se, at det er den her mølle, det er nummer 2 mølle, og det er altså den i midten heroppe, der giver det her billede. Det vi så selvfølgelig gør, det er, og som er ganske normalt i vindmølleprojekter i dag, det er, at der bliver sat et modul ind, som faktisk har data, hvor man lægger data ind, sådan at man stopper møllen i de tidspunkter, hvor der er skyggekast. Sådan at man kan minimere det mest muligt. Og det, vi selvfølgelig... Nu bryder jeg lige ind som ordstyrer, fordi nu er de 10 minutter sådan set gået, så du kan godt nå frem til nogle hurtigere pointer. Godt. Jeg er nødt til at tage den næste, så tager jeg det simpelthen lidt hurtigere igen, og så må I stille spørgsmål. Her kan I se støj. Bekendtgørelsen går man ud fra 2011 ved privat bolig ved 6 meter per sekund. I det åbne land er den 42 og 37 i områder, hvor der er begrænsninger, kan man sige. Altså der er støjfølsomme. Og her kan I se, at de 42, det ved I, så bare tager den øverste for at gøre det lidt hurtigt. Det er den røde ring, den ligger dertil, er det 42 dB, og så går det så. Og der kan I se, prikkerne, det er der, hvor der er beboelse, eller kanten af beboelse, alene kunne bare videre. Her er det 8 meter sekund. Igen skal I lægge mærke til den røde ring. Det er de 44 dB, det er privat beboelse.
som er vigtigt at fokusere på. Og det er faktisk de punkter, der er jo hernede ved Munkebo, C og D, som vi lige kan se. Ja, prøv at gå videre. Lavfrekvent støj, som man snakker rigtig meget om, det kan man også undersøge det her, og det skal man også undersøge, så det er så let. Det er der også krav til. I bebyggelse, så må det ikke overstige 20 dB indendørs, hverken 6 meter per sekund eller 8 meter per sekund. Og her kan I så se, det der er interessant, det er faktisk også lige holde øje med dræbe fedhårer. Men igen den røde, det er de 20 dB, og så for at I kan se, hvor hurtigt det falder og aftager, så er der lavet en orange på 17 dB. Den kommer på ydersiden. Men den lavfrekvente støj, som er grænsen 20 dB, altså den er også meget lavere inden for det normalt spektrede område, den ligger kun rundt om møllerne, og så gradueres den udad. Hvis I går ned og kigger her ved Dræbefed, det er jo ældre møller, dem har I kigget på i mange år, men man siger generelt, at ældre møller, de som regel har mere lavfrekvent støj, og det kan I faktisk se, fordi det er de rigtige møller, der er lagt ind i det her program, man har dataen omkring. Så der kan I se, at 20 dB-ringen den er meget større nede ved Dræbefed. Men igen er det jo overholdt, for I kan se naboerne, de er passeret med de røde pletter, så der er ingen problemer i. Prøv bare at tage den næste. Dræbemøllerne er ikke gamle, de er nye. Ja, okay, men de er ikke fra 2013-14 stykker. Du sagde mange år. Ja, det er rigtigt, men der er så sket utrolig meget udvikling på det her område inden for de sidste år, fordi man har fået fokus på, at der er bekymring omkring lavfrekvent støj. Den næste, Lene, hvis der er flere. Den aller sidste, det er bare, hvis I var her sidste gang, og vil jeg lige friske det op. Der er den her køberetsordning på 20%, den gælder både naboer inden for 1 km og 4,5 km. Så er det de ekstra 10%, som vi tilbyder, og det tilbyder vi til naboer inden for 1000 meter. Og vi stiller også sikkerhed for de andre parter, som er på de der 10% til naboerne inden for 10 km. Og udover det, så har vi vindpuljen, som I sikkert også har hørt om. 5% af omsætningen den går til den her vindpulje, som går til lokale aktiviteter, lokale formål. Vi har faktisk ved at få fyldt op, der er rigtig mange med i følgegruppen, som interesserer sig for det her og gerne vil være med til at finde ud af, hvad skal de her penge bruges til. Det var vist det, jeg havde. Hvor mange penge er det betalt? Det er cirka, af vores del, der vil cirka være 50.000. Jeg tør ikke at sige, at 50.000 om året. Jeg tør ikke at sige præcis tal, fordi vi har ikke de sidste beregninger inde på, hvad der er vindafkast. Og det kan selvfølgelig variere afhængig af, hvordan vinden ser ud det pågældende år. Tusind tak for det. Må jeg bare indledningsvis stille dig et frækt spørgsmål. Kunne du tænke dig at bo op af sådan et par tre vindmøller der? Ja, det kunne jeg faktisk godt. Jeg har ikke noget imod det. Altså, du spørger mig personligt, ikke også? Ja. Nej, det vil jeg ikke have noget imod. Jeg har faktisk jeg tænkt nogle gange på de projekter, jeg arbejder over. Jeg bor jo i Fredericia, og så har jeg tænkt, jeg kunne da godt tænke mig også at være en del af det fra den lokale side og kunne investere i nogle vindmøller. Det kunne, synes jeg, kunne være spændende. Så kunne jeg både investere i vindmøllerne og samtidig investere i den grønne energi ligesom lidt mere end det, jeg gør allerede i forvejen. Så det vil jeg ikke have problemer med. Tak for det i første omgang. Hvis der er tekniske spørgsmål senere, vi kommer tilbage til dem, der bliver mulighed for at stille Kjær mange flere spørgsmål. Nu er det Jesper Hempler, der får ordet til at forklare om Kerteminde Kommunes miljø- og klimatænkning. Tak for det. Mit oplæg det bliver totalt dogmeagtigt. Jeg har kun nogle stykker papir med her for lige at huske, hvad jeg skal sige. Jeg var faktisk lige ved at være bange for, at det var min grundlovstale, jeg havde fået med i stedet for, men det er det heldigvis ikke. Som sagt, så er jeg formand for Miljø og Teknik, og jeg kommer lige fra 4 timers møde, så det er måske også derfor, jeg ser en anelse blæst ud lige nu, kunne man lidt kægt jo sige. Jeg har også spekuleret på, hvorfor at det lige blev mig som energifyn, de inviterede. Måske fordi de vil have mig til at sige noget bestemt. Det kan de så i hvert fald ikke regne med, at jeg gør.
jeg siger fuldstændig det, der passer mig. Jeg tror nu, de har inviteret mig, fordi jeg netop er formand for Miljø- og Teknikudvalget. Så det er nok derfor. Men altså, vi kan jo konstatere, at klimaforandringerne, de er jo i fuld gang. De konsekvenser, dem kan vi jo se alle mulige steder. Både lokalt og globalt, altså oversvømmelser, vildt vejr. Vi har også haft dem i Kerteminde og omkring Munkebo og mange andre steder. Brændøre Havn for eksempel, bare et eksempel, vi har arbejdet med lige for nylig. Så de er altså i fuld gang. Derfor så er det også nødvendigt, at vi gør noget og handler på det. Og noget af det, vi kan gøre, det er jo for eksempel at nedbringe CO2-udslippet, og det kan vi blandt andet gøre ved at bruge noget mere grøn energi. Så er vi også nødt til, når vi snakker klimaudfordringer, så også at handle på de udfordringer, vi lige ser nu omkring os, altså de konsekvenser, de her klimaudfordringer har. Lige nu har vi faktisk siddet og behandlet en klimatilpasningsplan i Miljø- og Teknikudvalget. Og det handler jo om nogle af de steder, hvor det faktisk allerede nu ser ud til, at de områder kan være truet, for eksempel ved oversvømmelser. Der er tit nogen, der siger, hvorfor er det ikke internationalt, at vi nu skal lave de her aftaler og sikre, at vi passer godt på vores klima og på vores miljø. Jamen det er det jo også. Men jeg tror også på, at det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi også gør noget hver især, og lokalt og nationalt. Så vi skal starte der, hvor vi er, og det er jo så i Kerteminde Kommune. Jeg vil sige en lille smule om Kerteminde Kommunes klimapolitik, men måske mest med fokus på energipolitik, men jeg vil godt starte et andet sted, fordi altså, der er ingen tvivl om, at den danske energipolitik, den er jo vedtaget og styret af Folketinget. I marts 2012, der indgik regeringen en energiaftale med hele Folketinget. Jeg tror faktisk kun, det var Liberale Alliance, der ikke er med. Og nogle af hovedtrækkene i den aftale, de går jo på, at der er en bred politisk opbakning til, at der skal være grøn omstilling. Der skal være fokus på at spare på energi i hele samfundet. Og vi skal bruge mere vedvarende energi i form af vindmøller, mere biogas og mere biomasse. I 2020, der skal være en reduktion på 12% i energiforbruget i forhold til 2006. I 2020, der skal vi bruge 35% vedvarende energi, og 50% skal i det danske elforbrug, det skal være vind. Så den her aftale, det er jo i hvert fald et skridt på vejen i, at Danmark skal omstilles til grøn energi i 2050. Det er altså om 35 år, der skal vi udelukkende bruge vedvarende energi. Ja, så tror jeg lige, jeg skal se. Jo, der er, altså, det, jeg skal passe på med alle de her tal, tror jeg. Men i hvert fald, så skal vindmølleplanlægningen, den skal styrkes, og vi skal have landmøller med en samlet kapacitet på 1.800 megawatt frem til 2020. Og så vil jeg sige, at så kan man jo ikke stille spørgsmålstegn ved, at vindenergi, det bliver en vigtig del af den danske energipolitik. Så det er sådan set ikke til debat, om vi skal have vindenergi. Det har Folketinget allerede vedtaget, og der er kun et parti, der står udenfor, og de har vel måske 5% af stemmerne. Så det er jo meget tydeligt. Og som jeg lige har sagt, så skal en stor del af den vindenergi, den skal komme fra landbaserede møller. Folketinget tror jeg godt ved, at mange steder ude lokalt, hvor man så barsler med at opstille møller, eller har gjort det, så er der stor modstand mod det, eller har været stor modstand mod nogle af de her projekter. Så har man indrettet det så visligt, at man i hvert fald har luftet over for Kommunernes Landsforening, at så kan der jo, hvis man ikke bidrager til, at det her det kan gennemføres, altså ved at lokalplanlægge og myndighedsgodkende, jamen så blokerer man jo sådan set for energiaftalen, og så kan der så blive tale om, at man får vindmøllekvoter lagt ud, altså at man skal opfylde et bestemt mål,
som bliver bestemt centralt fra. Der kan også være tale om, at man får straf, har de sågar sagt. Jeg ved ikke, om det er økonomisk straf, eller hvad det er. Det kunne man måske forestille sig, at det var det, vi bliver truet med. Så alle kommuner har fået pålæg om at lave vindmølleplaner. Og i Kerteminde Kommune, der er ikke lavet en decideret vindmølleplan endnu, men der er vedtaget en kommuneplan i november 2013. Og der er også et afsnit om klima og vindmøller. Og hvis jeg bare skal citere noget derfra, så har byrådet en målsætning om, at nu citerer jeg fuldstændig, at udledningen af drivhusgasser fra Kerteminde Kommune skal reduceres, så kommunen på lang sigt bliver CO2-neutral. Og der kan jeg da godt som nytiltrådt byrådsmedlem, det kan også godt være, at nu får skyld for, at nu er min uerfarenhed, der gør sig gældende, men jeg kunne da godt ønske sig, at man havde nogle lidt klare mål, altså nogle tidshorisonter også, og ikke bare på sigt. Og så står der også, at kommunens brug af fossile brændstoffer mindskes og omlægges til vedvarende energi. Og det skal bruge ved, synes jeg havde en mere, jo. Noget af det, som vi allerede har gjort i Kerteminde Kommune, Kerteminde Kommunes egne bygninger, det er jo noget med at nedbringe energiforbruget i bygningerne. Og det synes jeg er rigtig væsentligt, der er lige nu lavet energirenovering på 40 bygninger. Vi har også en målsætning om, at CO2-udslippet det skal mindskes med mindst 2% om året. Og det er jo noget, det vi kan gøre ved at renovere vores bygninger. Men hvordan får man så de lokale, de almindelige borgere i deres huse til at arbejde samme vej? Hvordan får man erhvervslivet til at arbejde den vej? Ja, det er jo et godt spørgsmål, for det er jo ikke noget, at byrådet som sådan kan beslutte. Men vi kan måske inspirere. Jeg ved, der kommer en ny ordning nu, som hedder bedre bolig, en ny renoveringsordning omkring at nedbringe energiforbruget. Det kunne måske være noget, som vi kunne sætte på dagsordenen og bruge som inspirationskilde. Vi har også lige en ny ressourceplan, som bliver sendt i høring, altså genanvendelse af affald, så vi ikke brænder det af i stedet for. Det er jo også noget af det, vi kan arbejde med. Hvor meget tid har jeg tilbage, Pille? Jeg har halvanden minut. Noget af det, som jeg godt kunne tænke mig, at vi arbejder videre med, det kunne være sådan noget som klimaskærme, gadebelysning, solceller. Nogle af vores sportspladser kunne man også godt lave en del energibesparelser. Lavenergibyggeri i det hele taget, når kommunen bygger. Vi har også måske for mange kvadratmeter kommunale bygninger, og der tror jeg, at nogle af dem er rigtig ineffektive. Og det kan godt være, at nogle af dem skal lukkes helt ned, og at nogle skal frasættes. Og så skal vi jo som sagt så fremme produktionen af vedvarende energikilder. Og der vil jeg sige, at jeg ønsker sådan set, at vi skal bruge vindmøller og grøn energi. Men jeg vil også sige, at for mig er det også rigtig, rigtig væsentligt, at de borgere, der bor rundt omkring i kommunen, har et ordentligt levemiljø. Og da er der jo nogle af de ting, der kommer op her omkring støj og skyggekast og alle mulige andre miljøpåvirkninger, som er rigtig, rigtig vigtigt for mig som politiker at have med i overvejelserne om, hvor skal man placere de her vindmøller. Så det synes jeg er rigtig, rigtig afgørende, at vi også tænker mennesker med ind, når vi skal tage nogle. Og derfor har jeg også brug for at få et grundigt beslutningsgrundlag, inden at jeg skal være med til at sidde og tage nogle beslutninger. Fordi mennesker kommer i første række for mig som politiker. Jeg tror, det er slut her. Men så lad mig lige fortsætte spørgsmålet derfra, fordi du siger, at mennesker kommer i første række for dig, men ikke desto mindre er det jo rigtigt, at I er nødt til at leve op til de regler og krav, som myndighederne nu har stillet op også over for i forhold til klimapolitikken. Er du tilhænger eller modstander af det projekt, der er på vej ud på havneterminalen? Lige det projekt tror jeg, jeg vil undlade at udtale mig omkring, fordi jeg ikke har et beslutningsgrundlag lige nu.
Noget jeg kunne sige omkring det, det var, at vi har faktisk i kommunen en mulighed for, hvis et område er udlagt til noget andet i en lokalplan, så har man faktisk en mulighed for at standse et projekt. Og man kan sige, lige her hvor de her møller er påtænkt at skulle ligge, der er det egentlig udlagt til havnerelateret formål. Så det betyder egentlig, at man som kommune godt kunne gå ind og sige, det her projekt, det vil vi have standset nu. Det har jeg ikke noget ønske om. Men det betyder ikke, at jeg siger, at de møller skal ligge der. Jeg har et ønske om, at vi får undersøgt tingene, fordi det er faktisk ude i et industriområde. Kunne det være et sted, eller kunne det ikke? Det er det, jeg gerne vil have et beslutningsgrundlag på. Og det tror jeg egentlig, et flertal af byrådsmedlemmer vil sige, at det er ganske fornuftigt. Jeg siger tak til Jesper Hempler i denne her omgang. Og jeg har et spørgsmål. Så vi tager bagefter, ligesom aftalt, og byder rigtig hjertelig velkommen til Viden om Vind. Tak for det. Tak for invitationen til at komme herned. Jeg sidder til daglig i Aarhus i den organisation, der hedder Viden om Vind, som er oprettet i 2011 af virksomheder og organisationer i vindmøllebranchen. De store producenter, Vestas og Siemens, står bagved, og en lang række de vindmølleopstillere og projektudviklere, som stiller vindmøller op rundt i hele Danmark, er også bag Viden om Vind, foruden Danmarks Vindmølleforening og Vindmølleindustrien. Så nu er jeg ligesom antydet, hvor mit tilhørsforhold er. Og det synes jeg er helt fair som indledning. Jeg vil ikke tale om det lokale projekt, men er blevet bedt om at sige noget mere generelt omkring de perspektiver, der er på vindmøller. Dels helt overordnet, hvorfor skal vi overhovedet tale om vindmøllerne, hvorfor er de her, hvorfor er det relevant. Så jeg prøver at fokusere en lille smule på det nationale perspektiv, og til sidst det lokale perspektiv, mere konkret hvilke fordele og ulemper er der, potentielle ulemper er der med vindmøllerne. Og det bliver, med den tidsmæssige ramme, der er, en meget, meget hurtig gennemgang. Og så håber jeg, at vi kan komme til at diskutere bagefter. Det første, hvorfor overhovedet tale om vindmøller? Ja, allerede de første to indlægsholder har jeg været inde på nogle af de helt vigtige baggrunde. Der er en klimapåvirkning på baggrund af, at vi brænder fossile brændsler af. Det kender alle stigende temperaturer med de negative påvirkninger, det har på naturværdier, på miljø og på havstigninger osv. Fra at det har været noget, man har diskuteret ret indgående, så er den diskussion faktisk holdt op. I år er FN's klimapanel, som består af 1000 af verdens førende klimatologer, kommet med 2 ud af 3 rapporter. Den sidste rapport kommer her til efteråret og skal jo også diskuteres i København. Men de har allerede fastslået, at temperaturstigning, vi oplever, er for 95% sandsynlighed menneskeskabt. Som illustration af det, er USA nu også kommet med på banen, hvis nogen af jer så videre i aftes i TV. Så var der en meget spændende nyhed, at præsident Obama nu vil sørge for, at USA reducerer sin CO2-udledning med 30% i 2030. Bare for at sige, at klimapåvirkningen er ikke rigtig længere noget, man diskuterer om den er der. Man handler på det, og det gør danske kommuner, som vi også har hørt Jesper sige allerede. Miljøpåvirkningen er samme historie. Fossile brændsler giver en påvirkning af miljøet, påvirker økosystemer, påvirker med udledning af svovl og syreregn, og giver nogle negative påvirkninger både på afgrøder, på bygninger og på naturværdier. Der er også en sundhedsvinkel i det, primært på grund af partikelforureningen. I Danmark har vi sammenlignet med mange andre lande nogle forholdsvis rene kulkraftværker, så i Danmark er den del af partikelforureningen begrænset. Det er ikke internationalt. Men det her skal også se i et længere tidsperspektiv, hvor hele transportsektoren skal over og køre på el. Og der vil der være en stor forskel. Vi har i Danmark en cirka 3.400 for tidlige dødsfald på grund af partikelforurening. En væsentlig del af det stammer fra partikler fra transportsektoren, og det vil være noget, der vil påvirkes balanceret her. Forsyningssikkerheden er også et element i det at diskutere vindmøller. Det har måske været lidt overset indtil begivenhederne i Ukraine, men det ligger rent faktisk som en vigtig målsætning også for danske politikere, at fra at vi var i
70'erne totalt afhængig af at importere olie og kul, og så fik en selvforsyningsgrad på 100, den er nu på vej ned via olien i Nordsøen. Men i den erkendelse ligger også, at vi skal ikke ud i den samme afhængighed engang mere. Så forsyningssikkerhedsproblematikken er bestemt også en vigtig del af det. Og der sigter man jo også på EU-plan nu på en større del af vedvarende energi. Og som Jette også var inde på, man sigter på at udbygge forbindelserne imellem landene. Så sent som i går lancerede den danske klimaminister nyheden om, at han nu giver tilladelse til, at det bliver bygget et søkabel mellem Holland og Danmark. Bare som et eksempel. Et kabel mellem England og Danmark er også på vej, men det har lidt længere udsigter. Og endelig beskæftigelse og eksport. I kraft af, at Danmark har været det, man kalder first mover, har været tidligt ude, har vi en stor kompetence, og vi har en stor vindmølleindustri med mange underleverandører, der giver beskæftigelse, specielt i den vestlige del af Danmark, men sådan set også på Fyn i stor udstrækning. Vi får en eksportindtægt på ca. 50 milliarder om året fra eksport af vindmøller. 25% af de vindmøller, der bliver stillet op, totalt er dansk produceret. Hvis vi bare fokuserer på havvindmøllerne, så er det 5%. Men fra de sådan helt principielle overordnede ting, så bare lige ganske kort en repetition af noget af det, der også er blevet sagt. Nationalt er der energiforlig bag udbygningen af vindmøller. Det seneste er fra 2012. Det næst sidste var fra 2009. Begge energiforlig har sådan set taget afsæt i Klimakommissionens rapport, som grundlæggende beskrev, at det var en mulig vej at omlægge Danmarks energiforsyning helt til vedvarende energi. Det er ligesom basis for de energiforlig, der ligger, og som har haft meget bred politisk tilslutning. Og man har fra starten haft en dobbelt strategi. Det er både vindmøller på land og på vand, og fra at det var vindmøller på land, der bar hele udviklingen, så er det nu vendt om, sådan at den største del af udbygningen sker på land. I det seneste energiforlig er der en målsætning på, at vi skal have 3300 megawatt stillet op i 2020. Heraf kommer de 1000 netto megawatt fra havvindmøller og kystnærmøller, og så kommer 1800 megawatt brutto fra land. Men det dækker over, at der faktisk kun er 500 netto tilvækst i landmøllerne, fordi samtidig skal vedtages gamle møller på ca. 1300 megawatt. Det vil med andre ord sige, at udbygningen på land kan ske ved, at vi får større, men færre møller. Totalt regner vi med, at der sker en reduktion i antallet af vindmøller med ca. en tredjedel i forhold til det, vi kender i dag, når vi er fremme ved 2020. Og som det allerede er sagt, 50% af elforsyningen i 2020 skal komme fra vindmøller. Jesper var lige kort ind på den aftale, der ligger bag det også. Det er måske ikke kendt af så mange, men der ligger ikke en håndfast aftale om, at hver kommune skal opstille så og så mange vindmøller. Der ligger en hensigtserklæring, en aftale mellem Kommunernes Landsforening og regeringen, hvor KL har sagt, jamen vi påtager os det ansvar, en opgave kollektivt på alle kommuners vegne, og så vil vi gerne have lov at køre den vej af frivillighedens vej. Og indtil nu er det gået vældig godt, faktisk. Så længe den model ikke er udfordret, så tror jeg ikke, der politisk er udsigt til, at den bliver ændret. Så er vi frem ved det nære perspektiv. Og det, som fylder meget i debatten, det er jo de potentielle ulemper, som er ved vindmøller, eller kan være ved vindmøller. Og det er dem, jeg har skrevet op her. Støj. Påvirkning af nabohusenes ejendomsværdi, den visuelle gene, skyggekast og så en helbredsproblemstilling. Hvis jeg tager den i hurtig rækkefølge omkring støj, da vidste man indtil 2012 ikke faktuelt forfærdeligt meget om, hvordan naboerne oplevede det at bo i nærheden af vindmøller. Derfor bad viden om det, Jyske Analyse, om at lave en meget grundig analyse
som vi omfattede samtlige store vindmøller, der var opstillet fra 2002 og frem til 2011. Og hvorfor 2011 og ikke 2012, når analysen nu blev gennemført i 2012? Det var fordi, vi ønskede, at naboerne skulle kunne vurdere oplevelsen af naboskabet på baggrund af et helt års skiftende vejrlig, fordi vindmøllerne producerer jo altså, som vinden blæser, og støjer os afhængig af, hvor meget det blæser. Så det var grund til, at vi satte september 2011 som skæringsdato. Konkret omfattede den her undersøgelse 125 store vindmøller med en minimums totalhøjde på 120 meter, placeret 30 forskellige steder i Danmark, både på Fyn, på Sjælland og på Jylland. Og undersøgelsen blev gennemført som telefoninterview. Alle naboer inden for 2 kilometer blev lokaliseret ved hjælp af iskoordinater, og så foregik undersøgelsen med de professionelle undersøgelsesmetoder, som beboerne anvender, når de bruger telefoninterview som metode. Jysk Analyse kontaktede, hvad der svarer til 19% af samtlige naboer inden for en radius af 2 km, hvilket er ganske meget. Det var ikke en videnskabelig undersøgelse, det var en meningsmåling. Man spurgte folk, det kan være måske uddybet, når vi kommer ind til diskussionen af det. Men kort fortalt, så viste analysen som et meget vigtigt resultat, at 8 ud af 10 inden for en radius af 2 km oplevede slet ingen gener af naboskabet. Det var deres udgang. Og nu vil jeg afbryde dig, fordi nu har du synes, at du brugt din tid, så du skal til at spille lidt op. Yes. Så skal jeg gå hurtigt over. Men det var et væsentligt resultat af den undersøgelse. Et andet væsentligt resultat var, at holdningen til vindmøllerne ændrede sig fra før de var opsat til efter de var opsat. Næsten en fjerdedel af de naboer, som ændrede holdning, ændrede det positivt, mens 12% ændrede den anden vej. Hele undersøgelsen er lagt frem på Viden om Vinds hjemmeside, og man kan fordybe sig i alle mulige tal, og det kommer vi måske også lidt nærmere ind på i anden halvleg. Ejendomsværdi, salgbarhed, det vil jeg gemme til at sandsynligvis få spørgsmål for at gå lidt hurtigt hen over det. Og springe helt frem til helbredsundersøgelsen, som er sat i gang af regeringen her i 2013 på baggrund af den politiske diskussion, der har været, og grund til, at man fokuserer på de parametre, der står deroppe i hjertekarsygdomme, diabetes, blodtryk, fødselsvægt, depression og søvnforstyrrelser. Det er med udgangspunkt i undersøgelser, man har resultater fra støjpåvirkning fra trafikstøj. Det er ligesom det, der har været inspirationen i det, men udgangspunktet er samtidig, at Sundhedsstyrelsen siger, at der er ikke videnskabelig bevisførelse for, at der er nogen negativ påvirkning af vindmøllestøj. Men det kan vi sandsynligvis også komme til at diskutere noget mere. Til allersidst, lynhurtigt, Line. Der er jo også fordele ved vindmøllerne. Køberetsordningen, for lige at sige noget meget præcist om den. Hver voksen beboer inden for 4,5 km fra vindmøllerne har mulighed for at købe op til 50 andele. De koster typisk omkring 3.000 kroner, det vil sige en husstand investerer op imod 300.000. Og uden at skal referere til et lokalt projekt, så vil jeg sige, at afkastet af den investering typisk kan være på 8-10% om året. Værditabsordningen var en helt opdateret oversigt fra Danmarks Vindmølleforening fra medio maj, siger, at 6 ud af 10 der søger værditab, opnår værditab. Den typiske afstand for dem, der opnår værditab, er 800 meter fra møllen, og den typiske erstatning ligger på 100.000 kroner. Ja. Tak for ordet i første omgang. Jeg nåede desværre ikke alt, hvad jeg skulle, men jeg er velkommen til at udgive det. Det er fordi, du snakker for meget. Sådan er det. Jeg kunne godt lige tænke mig at vide, altså du har set rigtig mange vindmølleprojekter rundt omkring i landet, de er gennemført. Er det sådan, som Jesper Helberg i dag lidt op til, at man er nødt til at gennemføre de her projekter, uanset om folk nu, naboerne, synes det er en god idé, fordi man simpelthen har det her udgangspunkt om, at vi skal have alle de her møller op på et eller andet tidspunkt? Det er politisk meget omdiskuteret, og det er sikkert også derfor, du stiller spørgsmålet. Der ligger ikke nogen forpligtelse til kommunen om at opstille vindmøller, hvis man sådan skal være meget formalistisk. Der ligger en forpligtelse for kommunen til at lave en vindmølleplan,
Vi skal alle have. Det har Ringsted Kommune forsøgt at få afklaret ved at spørge miljøministeren, og har også fået det svar tilbage, at det skal man have. Det indebærer formelt set ikke, at man så også skal opstille vindmøller. Men man kan sige, at hvis den politiske vilje rundt i landets kommuner er sådan, at en lang række kommuner har vindmølleplaner, men ikke vil stille vindmøller op, så er den model, der er hele grundlaget, nemlig aftalen mellem KL og regeringen, så kommer det til vejs ende, og så kommer der jo givetvis et alternativ til det. Men ser du det være på vej? Altså ser du en sådan konsekvens fra regeringens side være på vej nu, fordi kommunerne netop ikke kan finde ud af det her med at få skabt de rigtige vindmølleplaceringer? Umiddelbart tror jeg det ikke, nej. Det er jo altid godt. Kan vi ikke få den der grund? Invitation ind her. Der er åbnet for spørgsmål nu, og det vil sige, at man kan spørge om, hvad man vil. Vi har dog lavet sådan, at der er en form for dagsorden. Den ligger også ude på stolene, hvis man ikke man har sat sig på den. Men ellers så står den her. Vi har forsøgt at tematisere det sådan, at vi starter med spørgsmål om projektet, at vi fortsætter med spørgsmål om Kalmin Kommunes klimapolitik og visioner på klimaområdet, at vi snakker støj, helbred, natur, miljø og eventuelt andre spørgsmål. Men nu skal det jo ikke være mere skiderigt, end at hvis I nu lige sidder og brænder ind med spørgsmål sådan lige, så må I jo godt stille det selvfølgelig mod det. Men lad os prøve at gå i gang med det her med selve projektdelen. Altså de projekter ligger ude på havneterminalen. Er der nogle konkrete spørgsmål til det herover? Ja. Nu så jeg godt nok, at regeringen gik ved høje vindmøller. Og så kunne mit spørgsmål gå på, om det var muligt at i stedet for at bygge 60 store vindmøller, at man så byggede 6 små, mindre det samme effekt, og der er mulighed for at ud på arealet, eller hvad? Det behøver jo ikke at være stort, for det er regeringen siger. Det behøver ikke være side stort, bare fordi at regeringen siger det. Kan vi få nogen, der er den ikke, så vi kan ikke decimere så meget? Udviklingen generelt, den går jo mod, at man stiller større møller op, og det er der jo en grund til. Det er for ligesom at være med til at rydde op i landskabet og få de små møller ned, og så og stille store møller op. Store møller kommer højere op i vinden, og de har en meget, meget bedre energiproduktion end de små møller. Så det er faktisk for at hente mest mulig energi ud af de områder, hvor vi nu stiller møller op alligevel. Der kan ikke stå 6 møller ude på havneterminalen. Der kan stå 3 møller, og jeg tror, det vil være ligegyldigt. Det vil være ligegyldigt, hvor høje de faktisk er, altså selvom man gik ned. Når vi så alligevel stiller dem op, så kan vi lige så godt få dem så store som muligt. Og det er derfor, vi stiller dem op så store som muligt, når vi er i gang. Og det er også det, man gør andre steder i Danmark, at man ligesom forsøger at rydde op i landskabet, tager gamle møller ned, og så ser man, om man kan stille nogle større og langt, langt mere effektive møller op på de områder. Det tjener det hele bedre. Henrik Winther, det er sådan et klassisk spørgsmål, når man er i den her situation, at kan vi ikke bare få nogle lidt mere overskuelige møller, frem for de her meget store giganter, 1,5 meter, det er ikke noget? Ja, det er et meget typisk spørgsmål, men der så er der flere svar. For det første, at det er store møller, men hvis man ser møllerne fra nabohuset, så syner de ikke større. Altså afstandskravene er jo stadig 4 gange totalhøjden, og hvis man sidder på terrassen ved et nabohus, som præcis har en vindmølle med en totalhøjde på 80 meter placeret i venstre synsfelt og en 150 meter høj vindmølle i højre synsfelt, så syner de nøjagtigt lige store. Så møllerne er selvfølgelig store, men de er ikke synsmæssigt større på naboejendommen. Og i forhold til støjproblematikken, så er det jo også sådan, at støjkravene er de samme, som de har været i årrække, de er ovenkøbt blevet skærpet i forhold til nogle af de ældste møller, der står her. Og der ligger en meget ny undersøgelse fra Grønt Mi, hvor Bo Søndergaard, som nok er den mest erfarne støjekspert i forhold til at måle vindmøllestøj i Danmark, han har samlet resultaterne af over 200 konkrete støjmålinger, både af ældre og nyere møller og større og mindre møller. Og konklusionen er, at der ikke er forskel på, om de støjer mere eller mindre. Hvis der er en forskel, så er det den, som Jette var inde på i sit indlæg, at der har været så meget fokus på lavfrekvent støj, så han kan ane en forskel i lavfrekvent støj i retning af, at nye store vindmøller støjer måske lidt mindre end ældre store vindmøller.
Men materialet er så stilt, så han tør ikke at lave en håndværkskonklusion på det. Hvis nogen har interesse i at studere den undersøgelse, kan jeg også finde på Viden om Vinds hjemmeside. Viden om Vinds hjemmeside, det gik meget hurtigt her til sidst, fordi nu stod jeg og flåede i mikrofonen nærmest. Der er et nyt spørgsmål her. Ja, det er Asger Larsen. Jeg har serviceret vindmøllefabrikker de sidste 30 år gennem mit firma, så jeg er tilhænger. Jeg tilhænger vindmøller. Men så synes jeg også, at det her, den placering ned på fjorden, over til fjorden, det er faktisk vand- eller havmøllevindmøller. For de sover jo i vandet. Fordi, men så laver man en ø. Man laver en ø dernede. Den kan man lige spørge et andet sted. Uden for fjorden. Uden for fjorden. Jeg synes, det er helt forkert at sætte sådan nogle store møller op dernede. Det er helt forkert at sætte sådan nogle møller op. Det er nærmest et politisk spørgsmål. Hvad siger du? Jamen altså, jeg har jo bestemt, hvad jeg vil sige, hvad jeg ikke vil sige her. Så for mig er det rigtig, rigtig afgørende, at jeg har et beslutningsgrundlag. Og det har jeg ikke lige nu. Og jeg er sådan set ikke ekspert, og jeg ved ikke voldsomt meget om vindmøller. Så derfor er det jo ekstra vigtigt, og det tror jeg egentlig, man kan sige om de fleste byrådsmedlemmer, at vi får et rigtig, rigtig godt beslutningsgrundlag. Det gør jeg jo blandt andet ved at møde jer også og høre jeres spørgsmål, hvad er det, I problematiserer. Men selvfølgelig også VVM og alle de andre ting, der skal undersøges. Så det vil jeg da være mit svar lige nu. Vi lægger lige over, fordi hvad er det så, der er årsagen til, at vi laver sådan nogle landmøller oppe på ude i havet? Det er for at få mest mulig vind, at vi stiller den længst muligt ud i det her projekt. Og grunden til, at vi ikke stiller den helt ud, det er, at det er, hvis vi stiller den helt ud, så er det faktisk ikke kommunen, der skal behandle det, så er det Energistyrelsen. Og der er nogle helt andre regler til, at når man stiller møllerne ud på havet, hvordan man så kan godkende dem. Det er også, som du sikkert ved, så er det også anderledes at servicere nogle vindmøller, når de står på land, end når de står ude på vandet. Det er meget, meget, meget dyrere, og hvis man stiller dem ud i fjorden, så vil afregningsprisen være, så vil den være efter landvilkår, og det kan sådan et projekt her slet ikke bære. Så derfor så er det oplagt at stille dem på de anlægsstrukturer, som er der i forvejen. Altså når vi får den her mole, så stiller vi den på molekanten, som i øvrigt ikke skal bruges af havnen dernede, men udelukkende være en kant rundt for at beskytte for aktiviteterne inde på havnen. Er det ikke nogen? Tak for det. Vi har et spørgsmål mere, og I er flagre rundt omkring i fornøjelse. Vi er kæster der med. Du har et spørgsmål her. Ja, det er så simpelt nok. Vi har regnet på, hvor mange møller vi har brug for her i Kerteminde Kommune, for at vi kan løse vores del af opgaven med de 50%, og har et peget på nogle områder, hvor de kan stå. Udover det her sted hernede i Munkebohavn. Det er så et spørgsmål til politikeren, og det må han kunne svare på. Det kan jeg muligvis også, men det er ikke til at svare, eller give det svar, som du ønsker. Altså, det første spørgsmål, det var, om vi har peget på nogle bestemte områder. Ja, det var det andet spørgsmål. Det var det andet spørgsmål. Så lad mig... Ja. Nej. Det er der meget bekendt ingen beregninger på. Altså jeg har selvfølgelig, i og med at skulle være her i dag, har jeg prøvet sådan at undersøge lidt, hvad ligger der egentlig i Kerteminde Kommune, hvad har vi af oplysninger. Og det kan jeg ikke umiddelbart se, der er blevet regnet på. Så det tror jeg ikke, vi har. Så der ligger der en udfordring selvfølgelig, i at få det gjort. Og vi må også bare erkende, at i forhold til at udpege egnede steder til vindmøller, der kan man vel også godt sige, at vi er en anelse fodslæbende. Det står på vores byrådets arbejdsplan faktisk for det indeværende år. Men nu har vi nogle projekter i gang, eller endda ligger ansøgninger på forskellige projekter, så vi er også udfordret på det. Så jeg kunne godt ønske mig, at vi i hvert fald fik taget fat i at få udpeget nogle områder. Det må jeg sige, det synes jeg kunne være vigtigt. Henrik Winther, er det sådan, at Kerteminde er særskilt langsom her, eller er det sådan bare på grund af nu?
Nej, det er Fyn i det hele taget, der er særskilt langsomt, beklager. Bare for at illustrere tallene, man regner med, at det er ca. 800 møller, der skal op på landsplan. Så hvis man dividerer med 82 kommuner, det er de kommuner, der står vindmøller i dag, og der er 16 omegnskommuner omkring København, hvor det praktisk stadig ikke kan lade sig gøre på grund af befolkningstæthed. Så hvis man dividerer de 800 med 82 eller 80 for at tage rundtallet, så er det cirka 10 møller per kommune. Og allerede på nuværende tidspunkt er der altså opstillet væsentligt flere vindmøller over i Vestjylland. Jeg vil ikke indikere en ganske bestemt størrelse for en bestemt fysisk kommune, men bare for at sætte det i perspektiv, hvad det er, vi taler om. Det var lige i forhold til, det er jo klart, at det er for mig at sige lettere at stille møller op over i Vestjylland. Der bor folk altså ikke helt så tæt, som de for eksempel gør på Fyn. Og for mig er det også væsentligt, at det er nogle af de ting, der har gjort, at det har været rigtig svært på Fyn, fordi at vi faktisk er, også i Kerteminde, bor forholdsvis tæt. Så der er selvfølgelig ikke helt samme afstand, men det betyder ikke, at jeg står her og siger, at vi ikke skal arbejde for at finde de rette placeringer, for det synes jeg, vi skal. Så atomaffaldet, det sender vi til vestjyderne også. Vi er midt i en gang i en debat her om vindmølleprojektet uden havntalen. Der er stadigvæk kage og alt muligt andet, som man gerne må lige sidde og tage, hvis man vil. Nu stiller vi lige op fra en politiker til en anden. Ja, tak. Ja, jeg synes, når vi ser sådan et projekt her, så er der rigtig, rigtig meget at gå galt. Allerførst så må man jo erkende, at lobbyisterne fra industrien er noget dygtigere end politikerne inde på Christiansborg. Når man nu har flyttet alle havvindmøllerne på land igen, så er det jo kun fordi, at afkastet skal være større til den, der investerer. Det er den eneste grund. Det er meget billigere at servicere. Det er meget billigere at stille op. Selvfølgelig skal de store vindmøller bare blive ude på havet, og så vil det koste, det koster. For der er jo ikke nogen her i det rum, der er uenige i, at vindmøllekraft eller alternativ energikraft er en god ting. Det tror jeg simpelthen ikke på. Så de spørgsmål til, hvem der er modstander og hvem der er for, så er det jo ikke modstander imod. Det hedder vindenergi overhovedet. Men det, hvor jeg synes, det går galt i det projekt, det er, at man går ud og begynder at love en del af kommunen og økonomi og boldklubber, det er ekstra økonomi og investeringer. Jeg tænker, er der bare én familie i den kommune her, der får hele deres tilværelse smager på grund af en vindmølle, så synes jeg ikke, det er prisen værd. Og nu er vi begyndt at se en tendens i den kommune, Røs Rosbro. Der er en anden investor, der lige forsøger at klasse tre vindmøller op i hovedet på nogle folk, der bruger. Dejligt, stille og roligt, og det samme er ved at ske her. Vi gav tilladelse til, at en industripark kunne få lov, og vi lavede en ny lokalplan, vi kunne få lov at udvide med respekt for arbejdspladser og de investeringer, der er, og det synes jeg også er udmærket, og vi kan også mærke, at jeg bor ikke så langt derfra. Der er et øget støjniveau, og det kan vi lære at leve med. Men så oveni, smiger man jo ekstra røg, støj og møg. Og røg er der vel ikke en vindmølle nu, men hvor produceret er der jo. Oveni, og hvornår stopper alt det her? Noget, der også synes jeg, der er gået lidt galt, hvorfor kan man ikke købe kvoter? Vi kan købe CO2 kvoter i Afrika, men vi kunne måske købe vindmøllekvoter i Vestjylland og på Lolland, hvor de har pladsen. For det er rigtigt, vi er gumbetunge her på Fyn, men hvis du nu tager din bil og kører rundt og kigger, hvor smuk Fyn er, så er det delen knorm og søn og klister det til med vindmøller. Og vi har jo ikke ret meget plads. Tag vores egen lille kommune her. Altså, der er jo ikke plads til det. Så de vindmøller må I godt tage med til rundt til det. Her. Hvorfor er det, at de vil plaster havnterminalen til derude med vindmøller? Plaster og plaster, men vi synes jo stadigvæk, at det er et rigtig godt område. Det ligger meget frit. Der er ikke mange naboer i det her område, og det ligger helt ud til vandet. Så det er altså et rigtig, rigtig godt område på Fyn og også lidt op her. Så det kan jeg kun holde fast i. Sådan rent teknisk, så er det et godt område, og som I også har set på de her belastninger med støj og skygge og så videre, så er alle krav overholdt, så på den måde er der ingen problemer med det projekt dernede. Henrik Winther, det er sådan en typisk reaktion også at høre i vindmølledebatter rundt omkring i landet. Du kommer til mange af den her slags debatter. Det er meget repræsentativt for dem, der ikke er så glad for mine, eller ja. Og det er jo en politisk afdeling, så jeg skal på ved at bevæge mig alt for meget ind i, hvis jeg havde haft en repræsentant fra Vindmølleforeningen, hvor man måske taget en mere direkte diskussion af det. Men bare to pointer. Det at stille vindmøller op er altså et helt legalt erhverv i Danmark. Man må godt tjene penge på det, ligesom detailhandel må tjene penge på at sælge varer i butikkerne.
Det er noget, Folketinget har besluttet for mange år siden. Man har privatiseret sektoren delvist i hvert fald. I dag er det altså en vindmølleopstiller, der ikke er en fælles privat kapitalist, men et andelsejet forbrugerselskab. Jeg ved ikke, om det gør nogen forskel, men det er begge steder helt legalt at stille vindmøller op. Hvor meget eller lidt, der skal tjene på vindmøllerne, det er en diskussion for sig. Det, som er nok så interessant i forhold til at diskutere, om udbygningen skal ske på land eller til havs eller begge steder, det er jo, hvor meget skal vi som forbrugere betale ekstra for at få den grønne omstilling. Og der er det sådan med de beregninger, der ligger i Energistyrelsen, at man siger i runde tal, at det er 40% dyrere at få produceret en kilowatt til havs end på land. Og modsvaret til dem, der så gerne vil have møllerne ud på havet, det er jo, at vi skal betale noget mere som forbrugere, hvis vi skal ud på havet. Og der har politikerne altså vurderet, at det skal vi ikke, at det samfundsmæssigt er den billigste måde at lave den grønne omstilling med vindmøller på land, fordi det er en meget konkurrencedygtig produktionsform. Hvis man indregner alle afledede negative effekter, miljøeffekter, så kan vindmøller på land i dag konkurrere med fossil brændselsproduktion. Tak for det. Vi stiller over til den første politiker. Jamen, det er bare lige ganske kort til Knud. Altså, ja, vi har jo mange ting til fælles i vores partier, men der er også nogle ting, vi er rigtig dygtige til i Dansk Folkeparti. For I rent faktisk, så er I jo med i det her energiforlig. Ikke også? Så I jo sådan set været med til selv at bestemme, at de møller, de skal stilles op på land. Så er det meget let for dig at sidde der nu og sige, de skal sandelig sendes så langt ud på havet som overhovedet muligt. Så det er sgu bare de der kommentarer herfra. Jo, det var det. Polemik, ikke altså? Så har vi kun det her. Der er et spørgsmål mere her. Ja, jeg hedder Bjørn Yde, og jeg vil gerne lige høre tallene. Kommuneplanen, der er lavet en oversigtsplan over, hvor vindmøllerne kan sættes op her i kommunen, så vidt jeg husker. Er der ikke nævnt noget som helst brugsbro på den plan? Og så har jeg et spørgsmål med hensyn til erstatningsnatur. Dels for hele udbygningen af havnen, og dels for vindmøllerne. Hvor har vi tænkt os, at den erstatningsnatur skal placeres? Og hvem er ansvarlig for det? Er det Jesper? Og så kunne jeg... En ting mere, synes jeg, at der er vigtigt. Hvor mange mennesker bor der inden for 4,5 km fra de her store vindmøller, som nu bliver sat op her på, hvis I får lov at bestemme? Men det midterste, det sidste her, det kan du i hvert fald formentlig svare på. 4,5 km afstand. Hvor mange mennesker bor der? Inden for 4,5 km afstand? Jamen, det er faktisk det meste af Munkebo, der bor inden for 4,5 km. Hvor mange er det? Hvad siger du? Ja, hvor mange er det? Er det ikke en... jeg vil tro, der er 3500, der bor inden for 4500. Og det er sådan... det kan godt være, at det er så mange. Jeg har jo ikke talt det op endnu. I det, så er der ikke mange, der kan blive anparet. Ja, det er fuldstændig rigtigt, og det er fint. Jeg vil da håbe, at de fleste gør det, så vi kan få et stort lokalt ejerskab. Men sagen er ikke med i kommuneplanen, er det ikke rigtigt? Det er rigtigt nok. Vi har kommuneplanen, og den følger vi. Jeg er citeret faktisk fra kommuneplanen, da jeg stod heroppe. Og det er jo fuldstændig rigtigt, at der står ikke noget om det område. Det tror jeg faktisk også, jeg sagde. Jeg sagde, at hvis et område er udlagt til noget andet, så har man faktisk som kommune mulighed for at gå ind og sige, vi vil ikke have det projekt. Men kommuneplanen, skal du huske, er jo ikke et juridisk dokument. Det er jo et arbejdsdokument, som ændrer sig løbende. Så det betyder jo ikke, at man ikke kan lave en lokalplan, hvis man ønsker det og synes, projektet er det rigtige for det område. Men så er der spørgsmål om erstatningsnatur. Altså, hvor er erstatningsnaturen for eksempel hele havneudvidelsen? Altså, så vidt jeg ved, er der jo i forhold til hele havneudvidelsen, det var i den sidste byrådsperiode, så vidt jeg ved, er der vedtaget områder. Ja, det kan jeg ikke svare dig på. Altså, jeg må sige, jeg ved, der er vedtaget det. Ja, det er ved motorvejen i Langeskov. Nej, ude i selve fjorden. Altså, ude i selve fjorden? Ja. Det er helt nyt for mig. Nå.
Ja, men altså, jeg skal ikke kloge mig på det, men jeg vil gerne undersøge. Ja. Det vil blive undersøgt. Vi har et spørgsmål der. Jamen, du er også på listen, skal jeg. Ja, det er jo angående placeringen. Jeg synes, at man kunne placere den ved motorvejen. Vi har, Kerteminde Kommune har jo motorvej også. Hvad er det for kommunen? Hvordan man kunne placere tre indgørelser det? Må jeg indsparke ganske kort, at over ved motorvejen er der faktisk indtegnet vindmøller i vores kommuneplan? Men lad os lige høre, når der nu er indtegnet åbenbart mulighed for at placere vindmøller ved motorvejen, hvorfor vælger I så også det ud i fjorden? Jamen, jeg mener ikke, at jeg er lidt i tvivl, men jeg mener altså ikke, at den plan, den er sådan endelig vedtaget, der hvor de peger dernede syd. Men det er rigtigt, der er et område dernede, og vi kunne også sagtens finde på og kigge på det område. Lige op i motorvejen, lige op i jernbanen. Der bor ingen mennesker derovre. Nej, vi kunne sagtens finde på også, at vi gerne vil stille vindmøller op der. Det er jo ikke det eneste sted, vi kigger på vindmøller. Vi kigger også på vindmøller i Middelfart Kommune og i mange af de andre kommuner eksempelvis. Og at vi så stiller det derovre ud på havnen, det er, som jeg tidligere siger, jamen det er nogle gode vindforhold derude, og der har været en god samarbejdspartner. Og der er et område, der gerne vil være med til at bære den her grønne omstilling og være med til den grønne omstilling. Og derfor har det været helt oplagt for os at gå ud på det område som det første område. Der er kun 27 naboer, eller der er 27 naboer, der er inden for 1000 meter. Det er rigtigt, at der er mange, der bor i Munkebo på den anden side af bakken, men vi vurderer, at det er et særdeles godt område at stille vindmøller op. Men når du siger, at det er et særligt godt område at stille vindmøller op, er det så hensyn til produktionen, eller er det hensyn til naboerne? Det er begge dele. Altså, det er jo godt vindproduktionsmæssigt, men også, at der er relativt få naboer meget tæt på møllerne. Okay. Vi har et spørgsmål mere herovre. Ja, det er ovenikøb sidemænd, der får lov at stille et spørgsmål nu. Ja, det er ikke så mange år siden, at der er blevet rigtig stille ude på værket. Værket lukkede. Og der er kommet nogle spjælder ud over 100, og der er kommet støj igen, der er kommet endnu mere støj. Odense Havn arbejder i døgndrift, og der er kommet meget støj, det kan jeg sige til Knud, det må han være vidne om. Der var ikke nogen, der kom med nogen indvendinger mod, at havnen skulle arbejde i døgndrift med aflæsning af sten og ral og hvad de ellers gør. Så en vindmølle, hvor meget rammer den i forhold til, hvad der sker ellers derude på terminalen? Og jeg tror da ikke, at der er ret mange her i Munkebo, der er ked af, at der er kommet gang i værket igen, og der er kommet over 100 virksomheder, og lige så mange medarbejdere, som der i hvert fald er lukket, er der i hvert fald lige ude nu. Og den udvikling skal man vel ikke stoppe. Og selvfølgelig skal der tages hensyn til både miljøet og til menneskerne, der er der. Men støjniveauet fra havnen, der arbejder i 24 timer, det er ikke også målt til DB. Jette Kjær, kan du sætte tal på det? Har du tal for det, hvor meget havnen støjer i forhold til de vindmøller, I planlægger opstille? Jeg har ikke konkrete tal, men jeg vil gerne have lov til at svare på en del af spørgsmålet i hvert fald alligevel. Det er jo korrekt, at der er støj nede i området alligevel. Men man lægger, normalt så lægger man ikke de forskellige støjkilder, industristøj, som det her er, og vindmøllestøj, det lægger man ikke sammen. Så det er ikke afbildet i mine tegninger. Mit kendskab til vindmøller og til aktiviteterne, der er dernede, så vil jeg tro, at det er sådan, at i dagtimer, hvor vi er meget aktive dernede, der vil vi aldrig nogensinde høre vindmøllerne. I de tidspunkter, hvor der er vindstille, så vi heller ikke kunne høre vindmøllerne, heller ikke selvom man er den nærmeste nabo. Men så er der nogle perioder, hvor der ikke er aktivitet nede på havnen, og så er der nogle gange, at man kunne høre den her susen fra vingerne, at okay, nu kan vi vist høre, at der er gang i møllerne dernede, og det producerer noget energi. Uden at skal blande os i den helt konkrete lokale kontekst, så synes jeg alligevel, at nogle overordnede principper for placeringen af vindmølleanlæg, som i hvert fald er opfyldt, når man kigger på lokationen her. Dels det, som Jette allerede har nævnt, at der er rimelig få husstande inden for 1000 meter, der bliver berørt af det. Og ud fra den undersøgelse, som jeg så ikke nåede at sige en hel masse mere om, men ud fra den store undersøgelse, som vi har lavet i 2012, så kan man sige med ret stor sikkerhed, at det er kun husstande inden for 1000 meter, der vil opleve en reel støjgene. Det er undtagelsen, at husstande uden for 1000 meter vil opleve gener af vindmøllerne.
Så hvis man oversætter til den placering her, så er det faktisk en meget velegnet placering. Den er yderligere velegnet, fordi at møllerne altså ligger nord for byen, og med de fremherskende vindretninger i Danmark, som kommer fra sydvest, så vil en væsentlig del af støjgenen i en stor del af årets timer blæse den anden vej. Og så er det også sådan, at man ved ud fra klimadata, hvilket omfang er støjgenen, hvor mange af årets timer blæser det mellem 6 og 8 meter i sekundet, hvor vindmøllerne larmer mest. Og det er maksimalt en tredjedel af årets samlede timetal. Så det er altså en afgrænset gene, og med den placering, møllerne har her, så er den ydermere reduceret, fordi vinden i store dele af året er væk fra byen. Tak for det. I har flere spørgsmål. Det er fantastisk. Ja, nu er meget besvaret. Der er mange spørgsmål at stille. Jeg vil gå modsat den forrige og sige, at det er et lille problem for de mange små virksomheder ved havnen. Der er virksomheder, som støjer, men der er sandelig også mange virksomheder, som har brug for ro. Men jeg er bange for dig, at det er virksomheder, der flytter fra området, fordi de ikke overgår den larm, der bliver i forhold til vindmøller og i forhold til alt det andet, der er det nede. Det hørte jeg næsten som en kommentar mere end et egentligt spørgsmål. Vi kan lige tage et spørgsmål mere her. Altså, jeg går ind for det her projekt, og jeg synes, det ser godt ud. Og så kan man så også tilføje til det her larm, at det ligger på den anden side af bakken for de fleste mennesker i området. Så det kan ikke blive det helt store problem. Det eneste, der har et problem, det er dobbelthuset dernede. Kan det ikke gøres noget med det? Kan det ikke købes eller? Kan de købes? Er der mulighed for, dobbelthusene, de ligger jo inden for de afstandskrav, som der er, så det er ikke med i projektet på nuværende tidspunkt, at de skulle købes væk. Altså som sagt, så ligger de uden for de, normalt siger man, afstandsmæssigt, så skal man ligge uden for fire gange totalhøjden af møllen, og det er 150 meter, der knap. Så de ligger på den anden side af de 600 meters afstand, så de ligger langt fra parken, eller de ligger fra parken i forhold til de regler, der er. Og lige sådan med støj og skyggekast. Skyggekast, der vil de gå ind og reducere blinkene ved at stoppe møllerne, når det er sådan, at i de perioder, hvor der vil være skygge, sådan vi kommer under de der 25 timer, altså ned i nærheden af de 10 timer skyggekast. Henrik Winther, hvor ofte forekommer det, at man netop river ejendommen ned i forbindelse med opførelse af vindmøller? Det kan jeg ikke svare på. Det kender jeg faktisk ikke tallene for. Men jeg ved, at energiforliget var blevet justeret på den måde, at der er kommet en opkøbsordning, som gør det nemmere at få projekter igennem ved, at kommuner simpelthen kan opkøbe ejendommen. Meget bekendt er der ikke nogen, der rigtig har udnyttet den mulighed endnu, men den ligger der altså i lovgivningen. Altså, hvor kommunen simpelthen kan låne penge i staten til at opkøbe en ejendom. Nu sammenligner Henrik vindmølleindustrien med den almindelige private industri. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at vi betaler for hele vindmølleindustrien med vores strømregning på 0 PSO-afgifter. Og det er jo ikke nogen hemmelighed, at det rent faktisk giver 16 millioner kroner i tilskud per vindmølle, så vidt jeg orienterer i den her største vindmølle, som ønskes placeret her. Desuden så er man også, når man stiller nogle gode vindmøller op, sikret en afregningsafgift på mellem 70 øre og 90 øre, eller deromkring, eller det kan I jo måske fortælle mig om. Og det er uanset om I sælger strømmen for 20 øre, så er I jo stadigvæk sikret en mindstepris på mellem 70 og 80 øre. Er det ikke korrekt? Er det spørgsmålet, eller hvad? Ja, det er jo. Det er godt, lige være uddybt. Ja, det vil vi gerne have uddybet. Det får vi svar på fra Jette Kjær til en start, og bagefter Henrik Winther. Hvis I lige skal tage det med strømprisen først, så er det sådan, at det, som man får som tilskud på landbaserede møller, det er 25 øre per kilowatt-timer op til ca. 2300
fuldlandstimer. Det kan være, at du lige kan korrigere mig. Lige nu kan jeg ikke huske, hvordan det er. Hvad sagde jeg? 23.000 cirka. Det er i forhold mellem rotorareal og generatorens størrelse. Men man siger nogenlunde, at det er omkring 23.000, 22.000, 23.000. Det er afhængigt af, hvordan møllen ser ud. Men der får man et tilskud 25 øre fast på hver kilowatt time, man producerer. Når man har brugt det, så får man ikke tilskud mere. Normaltvis så er det cirka, at det tilskud det holder i møllens første 6-7 leveår, afhængig af, hvor god en placering det stilles på. Derudover så får man det, der hedder spotprisen, og det er det, som strøm bliver solgt til. Og den varierer jo hen over året, men som gennemsnit, så kan det være, at for nogle år siden, der har den måske ligget på 30 øre, det kan også være, at den ligger på 25, det kan være, at den ligger på 20 øre, man ved det ikke præcis. Det, man er sikker på, det er jo de 25 øre, og så er der den her spotpris, el-spotpris, som er usikker, som man ikke ved, hvor høj den er. Men selvfølgelig lægger man jo noget ind i en vurdering, men der er altid en risiko på den sidste del. Så er det nøjes med at kommentere på den første del, fordi du fik det jo til at lyde som om, at vi som forbruger betaler for, at vi overhovedet har en vindmølleindustri. Det er altså ikke tilfældet. Vindmølleindustrien består af flere hundrede virksomheder, der tjener penge, skaber overskud, vækst og beskæftigelse. Det er noget, der er fremmed i kraft af, at vi gennem mange, mange år har satset på vindmøller, og den vej rundt har vi selvfølgelig indirekte afholdt nogle udviklingsomkostninger. Det er også det, der gør, at Danmark i dag er i front, og med de perspektiver, der er internationalt omkring klima- og miljøspørgsmålene, så tror jeg ikke, der er ret mange, der er i tvivl om, at de andre lande, de skal også den vej. Og der står vi altså i Danmark med det, man kalder en green tech-industri, som i den grad er konkurrencedygtig og er parat til at kunne skabe yderligere vækst og beskæftigelse. Det er den anden side af, at vi altså har betalt via vores elregning, det man kalder PSO, Public Service Obligation, en mere pris for grøn strøm. I første omgang, hvis man skal lave et stort regnestykke, det kan jeg ikke gøre, men det kan være især at gøre op med sig selv, og hvordan man tror, det ser ud, om det er overskud, samfundsmæssigt eller underskud. Jeg tror klart, det er overskud. Et klart overskud hører vi. Vi er i gang med at diskutere projektet, og støj, og helbred, og natur, og alt muligt andet. Knud Arkild, hvad vil du sige? Bare lige kort først, der er to ting, der vil sige til jer. For eksempel, jeg vil kære af, hvis du ulægger, jeg tror, har fået været populistisk på min parti. Det har jeg altså overhovedet ikke behov for, for vi har masser af fremgang. Men jeg bruger selv et sted her i Munkebro, hvor jeg kan blive ramt af det her. Og jeg synes jo egentlig, det er lidt synd, at Badland får en holdning, hvor man begynder at angribe. Og jeg kan godt stå ind i Fyn, de vil kunne investere. Og det er jo det er der ikke noget forkert i, og ham, der vil investere over på Skovsbro, det er vel egentlig også udmærket. Det var det egentlig, at gå galt med, at vi politikere vi ikke har fået lavet en fuldstændig plan for, hvor de vindmøller, som vi vil have i kommunen, de skal stå. Og er vi egentlig ikke derhen, at det her blev sat på standby, helt vejen rundt i kommunen, og så må vi altså hjemme have lavet en plan for, hvor de vindmøller skal stå. Jeg kan godt frygte tre i Skovbro, tre på Vindmø, og så begynder det ellers, så kommer den bryggeffekt der. Og det eneste, der bekymrer mig her, jeg har ikke nogen, hvor folk tjener penge, og vi får fin energi og billig energi, eller hvad pokker vi får. Det bekymrer mig, hvis der er nogle familier, der får dårlig livskvalitet af at bo i nærheden af vindmøller. Jamen, det var nærmest et læg op til dig, ikke? Altså, fordi I må tilbage og gøre arbejdet på ny. Stand by på det her, og så arbejde tilbage igen. Jamen altså, jeg er da på mange måder enig i, at det tror jeg også, jeg sagde, at vi skylder sådan set at få lavet den her vindmølleplan. Så vi får udpeget nogle områder, hvor vi gerne have placeret de her, hvor vi synes, det er hensigtsmæssigt. Det er jeg meget enig med Knud Arnkild i. Og jeg synes også, at jeg gør det ret tydeligt. Altså, som sagt, så står jeg her som fortaler for noget bestemt projekt. Jeg kan sådan set godt lide vindenergi. Jeg synes, det er det rigtige at gå den vej. Jeg står ikke som fortaler for et bestemt projekt, heller ikke det her projekt. Jeg siger netop, jeg har brug for at have et rigtig, rigtig godt beslutningsgrundlag for at kunne sige, om jeg synes, det her er det rigtige eller ikke det rigtige. Det synes jeg er vigtigt også at få sagt. Og så sagde jeg også, at for mig betyder det rigtig meget, hvilken påvirkning der er for mennesker. Og nogle områder er mere sårbare end andre. Nu nævner du Skovsbro. Det er sådan ved første øjekast for mig
et noget mere sårbart område, end det vi snakker om her, men det må vi jo have undersøgt. Det er det, jeg gerne vil have nogle klare svar på. Henrik Winther, jeg kunne da godt tænke mig at høre dig, altså fordi denne her måde at havne i en diskussion på, hvor der nu pludselig er politikere, der begynder at trække grundlaget under Jette Kjær og alt hendes arbejde, er det noget, I oplever sådan med hjemmemor omkring i de danske kommuner? Hvad skal man sige, forarbejdet, det politiske forarbejde, det ikke har været til stede? Det er der været eksempler på, ja. Heldigvis ikke så mange, vil jeg sige. Men jeg har lyst til at gå ind i den diskussion, Knud, på en lidt anden måde, fordi du bruger udtrykket ramt af. Og jeg har mødt det mange gange som en uudtalt forhåndsforventning, at man skal være fri for støj. Man har en eksklusiv ret til, at det ikke skal støje. Hvor mange har det? Altså når jeg sidder hjemme på min terrasse en aften i Rønde, så kan jeg meget tydeligt høre trafikken fra omfartsvejen, der ligger en 3-4 km ude. Det må jeg leve med. Jeg synes, det er et vigtigt perspektiv at få sat ind i den her støjdebat. Vindmøller er ikke lydløse. Der stilles strenge støjkrav. De er uden dispensationsmulighed i forhold til virksomhedsstøj. Og de er sammenlignet med, hvad folk bliver udsat for i mange andre sammenhænge på et relativt lavt niveau. Lad mig give et par eksempler. De samme kommunale politikere, der har ansvar for vindmølleplanlægning, de har jo også ansvar for kommunale daginstitutioner, folkeskoler, forvaltningens arbejdspladser. Hvis I prøver i jeres kommune at gå hjem og analyse af, hvor mange af disse institutioner ligger tæt på hovedfærdselsårer igennem bymiljøerne, så vil I næsten have garanti for, at de mennesker, der opholder sig der 8 timer om dagen, de udsættes for en langt kraftigere støjpåvirkning, end vindmøllenaboerne gør. En anden måde at gøre det på, gå ind på Miljøstyrelsens hjemmeside og google støjkort. Så vil du få frem nogle målinger, ikke beregninger, men målinger på, hvad de store trafikårer medfører af støjpåvirkning for de nærmest boende naboer. Det er en meget god læring at gå ind og se, der er udregninger for dagstøj og for nattestøj i 4 meters højde og i 1,5 meters højde. Prøv at gå ind og kigge på, hvor stor en støjpåvirkning der er af motorvejen, der går tværs over Fyn. Jo, men og hold den sammen. Nu er det lige mig. Og hold den sammen med antallet af mennesker, der bor tæt på motorvejen. Det er et perspektiv, der mangler i den her debat. Jeg vil gerne anmode om, at man ikke rejser sig op og råber med i debatten. Man kan bede om ordet, og så kan man få ordet. Men det der med at afbryde med det hele, det duer ikke. Jette Kjær, hvorfor har I ikke sørget for, hvad skal jeg sige, at få afstemt det der politiske niveau først, inden I går i gang? Inden I kaster I ud i sådan et projekt der? Hvis vi skulle gøre det på Fyn, så ville vi ikke være i stand til at stille møller op nogle steder. Fordi det er jo ikke kun i Kerteminde Kommune, at man... At det mangler med at lave planer for vindmøller. Det er faktisk de fleste af kommunerne på Fyn, som har lavet en planlægning, som gør, at det er, at man ikke bare kan bruge de områder, som eventuelt er peget ud. Der er næsten ingenting udpeget. Og derfor så har vi valgt den strategi, der er, at ja, men hvis ikke vi kan finde noget i den planlægning, der er, jamen, så bruger vi vores erfaring i at finde nogle velegnede site. Vi kigger på støj, vi kigger på skyld, vi kigger på det hele. Men jeg kender at afbryde dig, men altså, det har jeg lige sagt, man ikke må. Ja, der er egentlig det. Jeg forestiller mig. Du er ordstyrer, så jeg må gerne. Det er jo lidt bekymrende, skulle jeg tro for dig. Altså, der står politikere fra SF til Dansk Folkeparti og siger, det må vi altså tænke lidt nærmere over det her. Det kan vi ikke bare købe sådan ubeset. Jamen, der bliver jo lavet en miljøredegørelse. Vi er jo i gang med at undersøge i forhold til, eller kommunen hjælper os med at undersøge de forhold, der er omkring. Alt det bliver jo kortlagt. Vi kortlægger fugle, flora, fauna, natur, støj, skygge og alle de tekniske forhold. Det er jo ting, som vi går ind, når vi nu har sagt, at her kunne vi godt tænke os at stille møller op. Vi mener, at det her område, det er rigtig godt på en hel masse parametre. Og derudover, så går vi ind, og så laver vi en vurdering af det. Sådan, at politikerne bagefter kan gå ind og så se, jamen holder det stik, at de siger, at det er et rigtig godt område. Hvad er det,
Hvordan er det, det ser ud, og hvilke påvirkninger vil der eventuelt være? Er der nogle voldsomme påvirkninger, jamen så kan man lave nogle afværgeforanstaltninger. Hvis ikke det er nok, og det ser helt ud, helt i skoven, han har sagt, jamen så er det klart, så kan politikerne sige nej til projektet, og det er vi godt klar over. Så det vil sige, at den der anmodning, som kommer fra Jesper Hempel om, at han vil gerne have et ordentligt grundlag at stå på, det skal I nok fremskaffe? Det er det, vi er ved at hjælpe kommunen med at lave, ja. Okay. Vi har et spørgsmål mere. Ja, det er nok ikke så meget konstateringer. Er det rigtigt forstået, at de målinger, der lå på større vindmøller, der var maks vindmøllehøjde på 120, og dermed ikke så store vindmøller, som det påsynet kan se? Nej. Fra 120 op til 150. Okay. Godt, så har jeg det spørgsmål. Er det så heller ikke rigtigt forstået, at der ikke er foretaget på konkrete vindmålinger på området herude, og det var gennemsnitsmålinger på landsplan, når du siger, hvilken er oftest af sydvest? Er der foretaget de generelle klimadata? Ja. Det kan... Ja. Altså, vi har jo dræbymøllerne derude, så vi har sådan rimelig konkrete målinger. Så det er faktisk lagt ind i programmerne, gør man det, at man bruger eksisterende vindmålinger i nære område til at lave modellen. Og den fremherskende vindretning, det er korrekt, at den er her sydøst. Sydvest. Undskyld. Jamen, det er dejligt. Altså, ved du hvad, jeg har ikke været i motionscenter i dag, så det er fantastisk at få mulighed. Ja. Hvor støjer en vindmølle mest fra? Altså, i hvilken højde? Det er meget klart. Det er sådan, at vi kan få flere. Jesper Hempel har ikke nogen mening om det. Det er jo primært opfordringsevnen, kan man sige. Altså, der sidder maskinehuset jo. Og så er det forskellige afhængig af, hvad det er for en vindmølletype. Om der er gear i den, så vil den ikke støje særlig meget på cellen af cellen. Men det, man kan høre, det er faktisk den susen, der kommer fra vingerne. Sådan vil det ofte være. Så det er primært den der, som man kan fornemme, når man er et stykke fra møllerne. Skal jeg selv gå ned med den, eller? Nej, jeg synes, du skal give Henrik Winter, men inden han siger noget, så vil jeg bare lige henlede opmærksomheden på æbler, op på kaffe, op på kage, som man gerne må liste ned og tage, hvis man har lyst, det er godt. Fordi jeg har snart lyst til kage, men Henrik, så lad mig give en bekendelse med det samme. Jeg kan ikke svare på det spørgsmål. Jeg har lært så meget i den tid, jeg har beskæftiget mig med det her, at lyd er forfærdeligt indviklet. Og det er fordi, der er så frygtelig mange forhold, der kan påvirke lyden. Hvorfra den kommer, hvor højt den kommer, hvor stor fugtighedsgrad er der i luften i det øjeblik, møllen drejer rundt. Hvordan er topografien? Er det fladt land, eller er det bølget, kuperet terræn? Ligger der en skov imellem vindmøllen og nabohuset? Ligger der, hvor godt er huset isoleret? Der er simpelthen så mange faktorer, der spiller ind, så det er meget vanskeligt at besvare helt konkret. Men så ræk lige mikrofonen over til Jette Kjær, fordi her ved vi jo sådan set, at der ikke rigtig ligger skove fra opstillingen her, og så til de nærmeste naboer i hvert fald. Har I foretaget nogle analyser af, hvor slem støjpåvirkningen bliver der, sådan helt konkret i de allernærmeste bebyggelser? Ja, der har vi det jo. Det, som jeg ikke rigtig nåede at gå ordentligt ind i og vise på grund af tiden løb fremme. Men det er også noget, der kommer til at fremgå i VVM-rapporten. Der kommer alle de her data med. Tak. Kan jeg virkelig få udbygget, hvordan det er, I måler? Fordi, sådan som jeg forstod det på sidste formel, så måler I ved at lægge en plade ned på jorden i kåseren, og derfra så måler I den støjbelastning, der foreligger. Og dermed måler I ikke op ad bakken, som vi har her i Munkebo. Nu kommer vi ind på et område, som er meget teknisk, og jeg er nok ikke den stærkeste til at svare, så skal vi have fat i Bo fra igen, som vi havde fat i der. Men det, som man laver på nuværende tidspunkt, det er teoretiske beregninger baseret på. Det er sådan, at vindmøllefabrikanterne, de laver målinger på deres mølle, på den afstand, som han viste med, at de lægger den her måler ud, det gør de for hver eneste mølle, og det gør de i alle mulige forskellige vindhastigheder, og specielt 6 og 8 meter per sekund, som jo er vigtige.
Og det lægger man ind i programmet. Og derfra er der et beregnet værktøj, og jeg kan ikke formlerne godt, men den beregner så, hvordan historien så ud i de forskellige afstande. Og afhængig af, hvordan topografien, hvilken højde man er i, alle de data, de bliver lagt ind i den. Så det har også noget med at gøre, at man er oppe ad en bakke. Tak for det. Der er så et spørgsmål mere herover. Har I taget højde for, at der er valgt tre sider af vindmøllerne, når vi bliver stillet op, fordi der er skærpet krav for f.eks. havvindmøller, netop fordi lyden ligesom forstærker sig af vandvand først, inden den bevæger sig videre. Og her har vi tre sider af vand på i de møller derude. Har I taget højde for, at der også næsten er havvindmøller, I stiller op? Havmøller, altså lige sige havmøller og landmøller, det er to forskellige ting, som rent teknisk. Men det er jo ikke det spørgsmål. Men det er jo rigtigt, at støjen breder ja. Sig ud over havet. Normalt, men afstandene her er faktisk meget korte. Og det er blevet vurderet, det er EMD, Energi- og Miljødata i Aalborg, der har lavet vurderingerne her, som ganske uvildige for os. Og de lægger ruheder ind i det her beregningsværktøj, Vindbro, som det hedder. Og der tager man havet, det har faktisk det, der hedder en rughedsklasse 0, som betyder, at det er ganske blankt. Og det bliver lagt ind i de her forskellige zoner, der hvor det er. Så ja, det er faktisk lagt med ind i beregningerne. Nu havde jeg en forestilling om, at vi kørte slavisk frem efter denne her liste. Det gør vi overhovedet ikke. Men hvis nogen har lyst til at spørge om naturmiljø eller helbred eller noget andet, så gør I bare det. Ikke sandt? Jamen, jeg kan ikke stadig ikke forstå, at vi lige pludselig sidder og snakker om vindmøller et sted, hvor jeg ved, at det ikke er indtegnet i kommuneplanen. Jeg kan ikke forstå sådan en organisation, når I gerne vil lave vindmøller i vores kommune, at I så ikke spørger kommunen, hvor har I til hensigt at lave vindmøller i jeres kommune først, inden man går i gang med at tegne vindmøller ind så tæt på en stor by som Munkebo, og et særligt fuglebeskyttelsesområde inden for EU. Det ligger der altså ude i fjorden, ikke ret langt derfra. Og så kommer de der vindmøller, de kommer altså op, så vi kan se dem alle sammen i de hele byen. Jeg er også glad for, at vi får nogle vindmøller. Men jeg synes bare, det er et helt forkert sted. Og jeg mener, hvis vi snakker 10 vindmøller i vores kommune, så har vi dem altså i forvejen. Vi har lidt over dem da. Tak for det. Nå, det var det med kommunen. Hvad hedder det? Altså, det er jo ikke sådan, at vi bare har kastet det her ind til kommunen, han har sagt og sagt. Her skal I se her en anmeldelse af vindmølleprojektet. Vi er gået ind i forvaltningen og har sagt til dem, at vi kunne godt tænke os at se på mulighederne for, om det er muligt at stille møller op nede på havneterminalen. Hvad siger I til det? Og så har den tekniske forvaltning gået ind og lavet sådan en vurdering sammen med os. Er det muligt i forhold til til de planer, der er, både for området og for hele Kerteminde, og vil det være det noget, der ser fornuftigt ud? Og se fra en forvaltningsside, så går man ind og laver sådan en form for formodering, at jamen, det kan vi godt se videre på. Så det er ikke bare et projekt, vi kaster ind og så siger, værsgo, her er en anmeldelse. Nej, vi har lavet forarbejde, og vi har snakket med den tekniske forvaltning i Kerteminde Kommune, før vi er gået i gang med at lave en anmeldelse. Og vi har snakket med kommunen faktisk siden september og oktober sidste år, hvor vi først søger projektet her i februar måned. Det er en lang tid, hvor vi er i dialog for at se, er det muligt i det hele taget, er det noget, vi har mulighed for at gå videre med. Tak for det. Og vi fortsætter med her. Det er Jørgen Clausen. Og vi er så en af dem har en ejendom, der ligger lige her med møllen inden for en god kilometer. Men nu er vi vil selvfølgelig det er havvindmøllen, vi skal selvfølgelig lidt på havet, for Danmark har utrolig meget vand. Men jeg er sådan lidt tomt for trøndigt, at du vil flytte til Munkebo. Så hvis vi laver en aftale i morgen, du kommer lige og kigger på vores ejendom, så er du velkommen til det. Så skal vi lave gode handel. Så selvfølgelig skal jeg, som jeg skal sige, at havvindmøllen skal ligge på havet. Og det må så komme, det må have en pris, og det må så leve med. Ja. Er der flere spørgsmål, eller så det er der lige her foran. Jamen, jeg har sådan set ikke noget med projektet her at gøre overhovedet, men jeg har med et andet projekt i Middelfart Kommune.
Og der er vi, der har vi nemlig lidt erfaring også, at jeg synes, at jeg vil fortælle jer om, og især til politikerne. Fordi vi har været lidt, vi er lidt længere fremme i forhold til, at vi har været på besigtningstur. Og det kunne jeg forstå, at I begynder at snakke om også på her. Ude og se, hvad er det for noget med de der møller? Hvor meget støjer de, og hvordan ser de ud, og hvordan føles de, og hvordan opleves de, når man står og klapper? Ikke sandt? Og den fejl, vi gjorde, det var, at vi var ikke opmærksomme nok på, at vi skulle have aktiveret vores lokale politikere til det. Fordi vi havde desværre ikke den eneste med på turen. Og det ærger mig godt som i dag. Og derfor vil jeg sige til jer, med det kendskab, vi har til det, efter jeg kan stå for det, det jeg har sagt med, så skulle I tage og aktivere jeres politiske venner her i kommunen, og være med på den der besigtighedstur. Hvad er det for noget med de der vindmøller? Det er aftalt. Tak for det. Ja, vi stiller straks op til en borgmester, nej. Kommende, tak. Jeg tænker bare lidt i debatten, og jeg synes, den går lidt af sporet, når man nu pludselig går ud og begynder at sige, at I er klar over, hvor meget en motorvej larmer. Ja, det er de fandme godt klar over alle sammen. Har I tænkt over, hvorfor vi bor, hvor vi bor? Det er netop, fordi vi ikke vil bo ved en motorvej. Og så synes jeg, argumenterne for, jamen, det kunne også være en stor motorbane, hvor de kører 24 timer i døgnet, så skal de være glade for vindbøller. Det er ikke helt seriøst at diskutere på det plan. Vi ved godt, at motorvej larmer, og vi ved godt, at det larmer inde i en by og sådan nogle ting. Så er der nogle mennesker, der er flyttet lidt uden for det, fordi de godt vil bo det godt og have lidt fred uden for den larme, vi har i vores hverdag alle sammen. Og så synes jeg ikke, at vi skal sammenligne motorvejens støj med, hvor vi bor godt her i Munkebo, fordi jamen, så skal vi bare have vindbøller, fordi de støjer ikke så meget til motorvejen. Lad dem lige komme ind og få helt fat i, hvad der drejer sig om. Det er stedet her. Men Knud Arnkin, det er vel rigtig nok, som en tidligere spørger sagde, at der støjer sådan set også en del fra værftet. Jo, jeg bruger selv, jeg bliver væk hver nat af det, og jeg har intet imod, fordi mange gange er det kortvarigt støj, når de begynder at smide skrot ned i bunden af det skidt, når det er ude. Så går der en halv time, hvor det larmer, og så er der for meget skrot i, så hører vi ikke mere, eller den store kran kører, når det er rigtig stille vejr. Så er der en klok, der ringer, eller et eller andet, der bipper i hvert fald. Men vindmølle, det er jo kontinuerlig støj. Og jeg kan love jer, det er ikke sjovt, jeg lige har rigtig meget tinnitus. Jeg har den i bolden hele tiden. Så kontinuerlig støj, det er det, vi skal være bange for. Er der lyre bra en gang imellem, det skal vi nok overleve. Det brager og buller i Martins baghave. Jamen, jeg synes ikke, det er useriøst at lave det perspektiv. Det vil jeg gerne fastholde. Jeg kan godt forstå, at man kan være rigtig ærgerlig, hvis man er flyttet ud på landet, og gerne vil have fred og ro, og så skal der stå vindmøller. Det vil jeg da også selv være. Ingen tvivl om det. Det er, hvad der kan ske, ligesom at der kan ske det, at der bliver anlagt en motorvej, efterhånden, som vi har udbygget motorvejsnettet. Og Knud, du er indrettet ligesom alle vi andre, at du synes, det er rigtig dejligt, at vi kan komme hurtigt frem på motorvejene. Derfor er det også rigtig dejligt, at vi kan få grøn energi til Danmark, så vi kan få en fossilfri energiproduktion og en selvforsyning, som vi er totalt uafhængige af at skulle importere energi. Det er måske med et lidt for slidt ord, solidaritet. Og det synes jeg, at hører med i den her diskussion. Jeg kan godt forstå ærgelsen, men jeg kan ikke rigtig anerkende synspunktet, at man skal være friholdt fra potentielle scener, som andre har i andre sammenhænge. Vi hænger sammen som samfund. Vi lever ikke på en øde ø. Og så vil jeg tillade mig at sige, at med den placering, projektet har her, så tror jeg, at det er de færreste mennesker, der kommer til at registrere, at der står vindmøller. Det er en fremragende placering, efter min opfattelse. Og lige til sidst, det var ikke som svar til ud, men mere som kommentar til det med at tage ud og se på vindmøllerne. Det er noget af det, Viden om Vind har arrangeret, og som vi vil tilbyde igen for alle kommunalpolitikere senere på året efter sommerferien. Der kommer der en invitation til at tage med ud og kigge på vindmøller, ledsaget af folk, der har rigtig meget forstand på vindmølleteknik, ledsaget af kommunalpolitikere, der har erfaringer i at lede processen med at opstille vindmøller. Så jeg kan opfordre kommunalpolitikerne her i kommunen til at deltage, når invitationen kommer en gang efter sommerferien. Tak for det.
Dette arrangement er sådan ved at rinde ud, så hvis man har spørgsmål, så er det nok en god idé snart at række fingeren i vejret til, ellers så ender det bare med at sige tak fordi I kom, og så går vi uden at få stillet spørgsmål. Det duer jo ikke. Ja, det er så et spørgsmål til Jesper. Hvornår vil I tage og kigge på, om der kan ligge vindmøller derude, og hvornår, hvor hurtigt kan I få arbejdet gjort færdigt? Hvor hurtigt kan I få det her gjort færdigt? Altså, sådan som jeg hører det fra vores embedsmænd, så er det her jo en forholdsvis langvarig proces. Jeg ved ikke, om jeg giver mig ret i det, men altså VVM-undersøgelser og høringsfaser og alle de ting, vi skal igennem, så skal der jo også, hvis vi så vælger at sige, at det er en god idé, så skal der også laves en lokalplan. Så jeg vil sige, at jeg har svært ved at give et helt godt bud, men jeg for eksempel Skovsbromøllen, der hører jeg noget, hvor vi snakker et år i hvert fald, inden at vi kan tage en beslutning omkring det. Så det er det nærmeste, jeg kommer der lige nu. Det er en lang proces. Ja, det kan jeg. Vi har jo lavet en tidsplan. Og den har vi faktisk lavet sammen med administrationen i Kalmene Kommune. Og det er den, vi kører efter, og det er den, som jeg har sat vores, eller jeres, rådgiver på at arbejde efter. Og den siger, at vi har en VVM-undersøgelse færdig her omkring sommerferien, lige efter sommerferien. Og så bliver den vurderet inde i administrationen til, om de synes, at den er værd at sende videre til politikerne. Og det er en proces, der også tager noget tid. Og så vil den, komme ind på et eller andet tidspunkt her i efteråret til politikerne, der så også har en tænkepause og tænker over det. Det som vores tidsplan siger, det er, at vi eventuelt har en godkendelse i starten af det nye år i 2015. Hvis vi har en godkendelse der i januar 2015, så vil vi gå ud og begynde at købe nogle møller ind. Vi er i gang med at undersøge, hvad sådan nogle koster, og lave nogle forhandlinger, sådan at vi har det klart. Så vil vi skrive under på en kontrakt, men det er jo rigtig, rigtig mange penge, det her handler om. Og derfor er det jo ikke bare noget, man sætter i produktion i god tid, fordi så står vi med over i postkassen, hvis nu man så ikke har noget sted at stille møllerne op. Leveringstiden, den er cirka på nuværende tidspunkt, og den svinger afhængig af, hvor stor efterspørgsel der er i resten af verden. Altså, hvor mange møller bliver til USA eller til andre steder. Vi forventer lige i øjeblikket, at den er cirka 8 måneder. Nogle gange er den kortere. Men det kunne betyde, hvis tidsplanen den holder, at vi begynder at kunne stille møller op i slutningen af næste år. Altså fra nuværende tidspunkt, og så cirka knap 1,5 år frem. Tusind tak for det. Hvis du nu rækker over til Jesper Hempler, så kan han fortælle, hvad han tager med sig fra et møde som det her. Først og fremmest så tager jeg det med, at jeg kan høre, og det er jo ikke første gang, jeg er til sådan et møde, og der er nogle ting, der går igen, og det er bekymringen. Den samme bekymring, som jeg kan have, som noget af det måske bunder i manglende viden, noget af det bunder måske også i nogle reelle fakta. Så det er sådan en vigtig ting, så tager jeg det med mig, at det er ekstraordinært vigtigt, at vi netop har et ordentligt beslutningsgrundlag. Vi er jo lægmænd. Vi er ikke vindmølleeksperter. Vi er lægmænd. Så vi skal have mange forhold med omkring, når vi skal beslutte det her. Der er nogle ting omkring, at det giver det god mening med grøn energi, men som sagt, så giver det også mening for mig, at mennesker skal have et ordentligt miljø at leve i. Så der er en masse forskellige forhold, og det bliver bare bekræftet i, at det er ekstraordinært vigtigt. Så bliver jeg også bekræftet i, at vi skal skulle se at komme i omdrejninger i byrådet og få arbejdet med sådan en vindmølleplan også. Det er sådan bare tre ting i hvert fald. Tak for det, Rik. Du kan bare videre til Erik her, fordi jeg kunne også godt tænke mig at høre, hvad du tager med fra et møde som det her. Jeg vil gerne tillade mig også at sige, at jeg startede med at tage noget med fra det sidste møde. Og det jeg der tænkte, det var, at
vi skal være meget tydeligere med at fortælle og forklare, hvordan støj, skygge, visualisering, hvordan det ser ud. Og derfor havde jeg planlagt at tage det med i dag. Og havde det faktisk med. Jeg kunne have snakket om det i nogle timer. Jeg har været i det her, jeg har arbejdet omkring vindmøller med vindmøller i rigtig mange år. Så jeg kan godt gå ned i mange områder i en stor detaljeringsgrad. Og endnu en gang, og så blev jeg jo desværre stoppet lidt. Men igen tager jeg med mig, at jeg skal være meget tydelig, og vi skal være meget tydelige i, hvad er det for et projekt, og hvad er det for en indflydelse, vi har for lokalområdet. Og jeg skal gøre mit ypperste på at give det videre med herfra, som jeg har fået fra jer i dag. Og tak for det. Det giver jeg videre til de rådgiver, der sidder og arbejder på miljøvurderingen. Og jeg har sådan set noteret alle gode spørgsmål, som vi er kommet med, eller mange af dem, og alt det, jeg forsøger at se, om det ikke er noget, vi kan adressere i VVM-redegørelsen. Så det vil jeg tage med. Og jeg håber også, at vi laver jo også en evaluering her bagefter. I er meget velkomne til at fylde skemaerne ud, så har vi det med os. Og kan vi svare på nogle af de spørgsmål, som vi måske ikke har belyst godt nok i aften, så vil vi også kunne gøre det på den bustur, som der kommer her den 15. juni, som er jer til, hvis I har lyst til at bruge en dag sammen med os på en tur til Jylland. Tak for det. Henrik Winter, du har været til, jeg ved ikke hvor mange, rigtig mange debatmøder den her slags. Er der noget her, der har overrasket dig, eller hvor du har tænkt, hold da op, de har en helt anderledes syn på sagerne i Munkebogen i resten af verden? Nej, det er der ikke. Det, der har overrasket mig negativt, det er, at vindmøllemodstanderne har sagt nej tak til at medvirke. Det er jeg oprigtigt ked af. Jeg er rigtig glad for invitationen og har fået mulighed for at bidrage. Men jeg er ked af, at dialogen, fordi den er så vigtig, bliver mindre nuanceret eller mindre spændstig, hvilket ord man nu skal bruge, fordi vi ikke har den side repræsenteret på anden måde end at to mennesker, som har tydeligvis en anden opfattelse, end jeg har, omkring det at perspektivere støjgener i forhold til andre støjgener andre steder. Deres reaktion, det er at forlade lokalet. Og det må jeg så sige, desværre er det vores erfaring fra andre steder i landet, at der foregår ikke en reel dialog, en ordentlig dialog. Jeg håber, I synes, det her har været ordentligt. Jeg har forsøgt at bidrage så godt, jeg kunne. Men jeg er oprigtigt ked af, at der ikke er flere lejligheder til at komme i diskussion med dem, der har en anden opfattelse end den, jeg repræsenterer. Det er selvfølgelig kun den ene side af bordet. Men det havde været rigtig spændende, hvis der havde været nogen, som ville prøve at argumentere i forhold til det, vi andre repræsenterer her. Det havde vi desværre ikke. Jeg håber, der kan blive en anden lejlighed. Men tak, fordi jeg måtte være med jer. Tak for det. Vi er nået til det punkt, der hedder tak for det. Lene Kallesen. Tak. Så prøv mikrofonen den her gang, hvis jeg kan holde det lidt væk. Rigtig mange gange tak, fordi I kom og debatterede, og det kan godt være, at vi manglede en fra den anden side, men det synes jeg jo, I kom med en masse gode spørgsmål alligevel, som vi kan tage os med hjem. Og en stor tak til Peter Hagen for at styre Slagets Gang i aften. Og nu der har den her bustur jo været nævnt nogle gange, og Niels står klar til at tage imod, hvis der er flere, der vil med. Og nu var der jo nogle opfordringer til politikerne, kunne vi høre. Det er som sagt den 15. juni, og det er et helt dags arrangement. Det er jo søndag, hvis der ikke er nogen, der har kigget i kalenderen, så kan jeg fortælle jer det. Og så til sidst, som Jette nævnte, vil vi rigtig gerne have, at I udfylder evalueringsskemaet, så vi kan få lidt af jeres input på, hvordan I synes, aftenen har været sådan lidt mere formmæssigt. Mange tak for i aften, og I er meget velkommen til at tage et stykke kage og en kop kaffe, inden I tager hjem. Der er masser af det. Tak for i aften.